Hertil har vi hört nog snack om ter avbjörng vi stand i EU4 och så stor hon och att he må lösner till vi som har vindorska skinna nätet som må lösner till som ger att vi kunde vara för fyra att ta emot dem och vindorska in i nätet. Och nu får jag höra om tvära tar man möjliga lösner och ta fyra för att höra om till rökt som har ett uppskott om pump storage och till Johanna Nyrstov som för gröja fra. Gör så väl Johan. Ja, tack för det. Och jag tackar för att vi har möjlighet att stanna framför det och fortälja om det som vi har arbetat vid natur. Och jag är ganska lätt ut vid att säga att det är bara en årsök till ett distant i det och det var en politisk stödtakan. Det var en politisk stödtakan från en av politikerna som heter Eion Elter. Annars är jag ungen för att kunna stäga flalt något som helst. Så, men vi tar kanske som självan, jag har arbetat vid Vindorskon sedan 2003, där vi dröstakar vinden i Västmanna. Annars har vi mot dagliga yrke till Atlantic Airways, som fick en nog så goda marknadsföring där vi började, grund av välvalda takten. Så, det som vi har arbetat vid sedan 2004, till vi har kunnat få mera vindorsko, utnyttja egen tillfångar och att kunna gøymanna. Och han har myndigt som det så gärna till så där tror jag vindmillarna vi sett upp i 2003. Där har vi kört 15 år bättre. Och där är då där liv aldrig designa till standard över 20 år. Och tar så ett förlångelsesprogram att han har det som man räknar vi 25 år rätt. Och vi lukar aldrig en sån skipan till fast näka luknade som en flåfärd. Så det har kvar på samma måte. Det här får så vi lukar allt hålla på år. Och vi passar där så själva där annars till det dagliga. Och här har kunnat sist fyra att här har kunnat vara i Rakstre i 15 år. Det som jag vill säga syndrom är en lösning som vi har arbetat vid och som vi har ment och ta i livet oss om henne så att det så kommer att visa en stottan videofilm om hur man också kan se hur det fungerar. Den första sliden är hon synar om han vill bruka till grundköva hur man ska kunna gøyma vindorskon. Och det är de stora swatchene i elframlösla från år till år i vivande orsk. Här där stabbamenten visar framlöslarna där först då där från januari till juli 2015 och 2016 så nu kunde sammanlökna kursen de kunde swatcha. Så där hade det tar brun stabbarna och det blå och det brun är för 2015 och det blå för 2016. Så här så jag vet månen av vindorskene i 15 och i 16. Här är några väl månen. Där kan vi så se stäcklarna vattnorskene. Så är stora månader sällan mellan 15 och 16 som var några extrem år. Och det är så sjön efter här i oljeförbrukningen. Det samlade förbruket så det vara en öjla lite lösning för sig att det var nog akkurat det samma årene. Så tar man också snackar om hur nek orsk och förbruket ska vara. Det ska också vara som det världen vi har förutse att ökningen ska vara så öjliga äggvislig som man säger. Det är också just i London, men det har visat att utvecklingen vi orsk och spännande tilltökon till samma man ser samma utna renner skjutar en förbruket så man ska kanske inte egentligen så det så bokstavligt allt som blir lagt fram. Och tölde för 2015 var det att det var 30% grönnorska och var i man landade ja om 45% i 16. Ända ner sliden hon visar ut från verande framlöslan. Här i det gröna är vi verande orska.
det svarta svarstorska, og hvordan vi tar fysiologen at grafen skal se ut, og hvordan det skal bygge ut for å få nøkta tørven. Og de tølene som vi tror er 500 gigawatt-timer som vi forvantar ved til tøl som har vært framme fra Orsko, og det har vi lagt til grunn til hesten for noen. Og så for jeg færre helt i til grønne Orsko, så er det til at omledja til nuværende 130 gigawatt-timer som færre ur olje til værende Orsko-kjelten. Og skal man så tenke om man har til, kommer så til 200 gigawatt-timer som man vantar økningen verer. Så som enda mindre viser, så har vi 130 svarte timer der, og 300 sammenlagt, og gangen må være så løsner hvis man skal kunne være 100% grønner i 2030. Hatt her så vi tog framskrivningsene at man får opp til 500 gigawatt-timer om året. 100% grønne elorsko i 2030, og her meter vi en pump to storage skipan kan være en risafett av vinden, eller røkkamalen, og hvordan skal man så nøkta at han økte etterspørningen. Og vi akkurat forslag så at det vindorska som verer det største, men det er ikke bare vindorska som her inne på, men nu halda vi da kom som med regler til akkurat verskatland. Og Voiding er trygt, takkrev gamslo og stabilisering. Og hvordan kan man gå med storskene? Gamsland er nejo, takkar vi sérstaklen etter året 2016, som var et metår til torsk og lyti av vinter, så du nødt til å ha skipaner som kunne takke iver til årene, selv om det er man sier halvt trus år middelen. Det er egensløtene som økje vi har arbeidet vi, og som det økje som vi aner av. Det okkara hva skal jeg si, målsetninger, da vi byrja vi hverandre Orskon, var at vi vilja utnytta alt det tilfanget som av snøsjøen, og man fer etter ørenøsjøen. Byrjingene som vi snakker om, det byrjingen nere i Heiadale, som ligger 120 meter hatt, og Moira-byrjingen, som ligger på 324 meter hatt, og Gamslo-skipanen skal være i midtelen her. Og i dag har vi som mynte visste Jan, vi har trutjar vindmidler av Moira, som en sammenlagt måte på 2 megawatt. Der har vi som sagt steg framlagt så igjen i 2003. Og så det 2 vattkraftverk som knytt i sommerbyrjingar, anna nere i Heiadale og nere i Valen. Han skal lyse drar at hvert det hvert gonger verskatland ute på. Verskatland gonger ute på at kunne gå med vindorsko ved at flyta vatten fra en lagre liggande byrjing opp i en hagre byrjing og at kunne taka vattnet omanatne som vattnorska ta i tørver i rade. Den konkreta verskatland som vi tar omsøkning inn om, hon på en vindorskelund, det har sagt tvær, hver vi sammenlagt om her 40 megawatt, og en byrjing, nian for verande byrjingen av Møyrenon, som skal kunne roma 40 millioner kubikmeter, og som Terje var inne i, Jan, til hvordan større tørveren for Gamslo. Det kunne være sikkert flere modeller på det, men vi har også gjort en meting ut fra hvert vi meta tørver og at skulle klare at veita, eller hvordan lenge tog, hvordan lenge det skal kunne veita til måten som vi kunne gjøre. Og
Til byrgingen av hersen østen kan være vel større. Der kommer vi til 17. Så til byrgingen vil bygd sånn at hun kan utbygges, veksast, selv om hun i bruk. Og det var nødt tunneler og nødt pumpkraftverk, hver alt var gøymt i fjallene, og det så 5 maskiner og 8 megawatt som kunne ha 2 målager, der kunne begge pumpa og der kunne framløye, oavhengig av hver gjerrar. Skapet av lenten her Norge sérstaklig av lettene egna til det virksomhet som Atlantet har holdt vi. Og de som årene fikk vi søsne fra vi har haft en norska fyrdøk inne som har hjulpet oss vi at sette prosjektet opp til det som det i det. Takten som det etter, det vindmillene til et vel avprøvet produkt i det. Og pumpeskipanen til samme prinsipper som har vært brukt siden første nødkjenttalene. Pump to storage ikke en nødj tøktene som vi definerer etter, men det en nødj løsning, kanskje nødj huksnarhatter her i førjen, så det til. Det har vært kanna før, om man mett at det ikke var tøktene igjen forsvarlig for forskjellige boradikt, men vi vil jo vise at som privatfella så gjør vi test med mulighet. Byggingen har vært gjort av gråte og så betonka i midten, og det tilfær som skal brukes alt tidlig av samme øke, og det tilfærsøke som vi tidlig ur, for så under vatten det livet til. Og medan i byggjaskal, så det at vi velvidende om at her en annen operatør av økene, og den framløsningen kan køyre ohindret helt til verskatlandet i Lio. Og framleia meira av grønne orsker framover, ja. Som vi nevnte i Janne, så det at all orskan som vi har satset på skal pumpast i okra kalkulasjonen. Hon vil fra egnar vindmiddelpark, kan også komme fra øren, til ønske trobladje tøy, men som til løy vi vil ha nå, så det det man kallar et island mode, det et lukka system, hvor vi selv leverer vindårsene til pumpeskipene, men skipene vil byggt så løs at om så at utviklingen, man ser mastan konservatismen her i landet, løyver at kunne slippe at levere inn til okra skipene, så hun klar til det. Endan skipene vi 4 megawatt av vinter, og tar mot turbinen som vi har, kommer å ha en netto framløslo, så at han har tap på 100 gigawatt-timer årlig. Og som sagt, men maskiner har en vel større kapasitet. Det 100 gigawatt-timer til grunn av at vi har de 4 megawatt i vinter. Det kan være mer. Og her kommer det sin nok hvert potentialet av økene, og hvor har vi kanskje lagt akkurat det som vi har. Gamslo målagene av møyren, som sagt, byggingen som ligger i det, økene til 344 meter hatt, og den gamslo kapasiteten er du begynner at skulle kreve flere bygginger, så kan du fære helt på 350 meter, da kan du gøyme 8,8 millioner kubikkmeter av møyren, til at du har en gamslo da oppi 70 gigawatt-timer liggande av en sted. Og så kan man si hvor bytja av gamle versk. Henda verskatland her, det en samla øyleva på 1,2 milliard.
till en stor ulva. Att det är en stor framlösla. Men ta vi tar med 1,2 miljarder ta så en vindmølleparken i Bjøy. Så tilfeldigvis tek man så kraftverk ensamalt og byrgingen av det som her til høyre, så er det nere 800 millioner som så et oljeverk stendelig kan man kaste inn og sånt. Et oljekraftverk det krever å ha en utrustning til kjøp av Orskon. Vi har raver tilgangen til en pump to storage til vindorska til eget tilfang. Så kostnaden av det grønne trygglagene med det hvit ser sambærlige ut av svarttorskene. Og ta i slutt versk avskriva at han har holdt trusjar, så det mer minne kostnadløst. Hetta døme som jeg vil taka fram her, da har vi byggt et kraftverk mellom Møyrarnar og Heiadal, og man hever ikke ta avvirskan på nekra måta til virksomhet som av Østnum, og heldur ikke gjørst nekra optimeringar av verand i Østnum. Og ta kunne vi gøyma orsko til at ta kunne vi levera 20 megawatt om nottena, 40 om dagen, og 23 dager. Men som det sutja nyast her, ta ligger et potential her som kunde Østnum bli utnytta, men ta avvirska så utanför den nyaste byggelsen. I här så för de så som näka vatten i renna och check, så utan det blir ett flaskhål som blir kraftverk av vallen. Och den vattenmångden, hvis vi tar Ötjö och Östmanland, så är det ju här över man säger framlösla och i nekvar, man har god data i etter, men medelafalliga møyren ligger 900 mm om året, og vi tog vattmångden så kommer så har vi et medel avfallsøkje som gjør 26 millioner kubikmeter om året. Så fytla er så større bryggingen at det tekner tog. Det teker 256 dager i en medelåret, og som vi så nevnte, Jan, vi tog alternativen som vi tar mett hver, men ikke utnyttar til spittelvatten i middelen Heiadal og Skjekv. Tek man til vi, så kan man luncha gømslene vi cirka 20 døgn treet. Dette til framløslo byte som det officiella framlöste bud i 2016, för man kan söka kvar i Orskan det kommer fra, till grönnorska, till extremerande vattnorska och termisk-orska och den reja linjen är sån till det som kräver till man har framlöst det som efterspårningen är. Vi tar denna framlöst i lagtingsstusen, kvar i fick och en spårning till var kvart hej støvan verre om hendan verskatlanden hei vært utbygd og klar og korst i 2016. Så det som man kan sammenløkne her til den svarte stappen hver han tatt ut som her i og i verande forbruk. Og tog at land, det første som krever større støvetakene, skal en slik verskatland gjøres, hvor skal gjøre henne, hvor får mulighet til å til henne. Men i privaten høpe, fra tog at man finner jottende svær, da i resten av tog arbeidet skal gjøres, 12 år, til planlegging og prosjektering, gjøre satt mål 12 år, bygging 2,5 år. Så 3,5 år, så er en slik verskala kunne kost. Og i løven, hun er stor, men det er sånn stor framløsda. Vi snakker om framløsda som i det er cirka en triing av forbruksningen til alle føringen.
Byrgingen, som en byrging som romar 4 millioner kubikmeter og kan økjast. Sjalt om man i framløsla. 580 millioner, og så det maskiner, tar også til turbiner, og det som her til høyre, turbiner, pumper, og maskinhøll, som inne i fjallet, 220 millioner, og vindmøller knappar 400 millioner. Berskatland budsjetteret til framløsna som på 100 gigawatt-timer. Tølene tidlig konservativt på styrst i framløsning som vi har haft av myrene, som mye 3,4 gigawatt-timer om året, og hver man så hever et tap, vi har pumpet vattnet igjen på 20%, så det er litt som sikkert 2,6 gigawatt-timer framløsning per megawatt. Det som vi har råkna vi som en interkommålaga, 4 en framløsning på 100 gigawatt-timer, til 55 øre per kilowatt-timer, og åren der vil forbrukeren, så kommer så nettkostnaden av 3, han ligger nok om en der 30 år. Det vil si at vi og en kappingan for nivået. Forstredner, det en slik virkning, vi tunnelen og kraftverk der avskriver i alt trusjar. Maskiner som vanligvis blir avskrivet i alt trusjar, men av til pump to storage, at det blir nekmer start og stopp inn vanlige turbiner, det blir 35 år, og vindmillene i 3 år, og en fasta rente på 3%, som stående nå. Og 9 gold på 30 år. Ta så innrakna at ut i de 55 årene ja. Så hver kunne utleggere i Søverskallene, det privatfolk, og det fyrtøkker, hver fyrtøkker, etterlønna grunnar og tryggingar og andre. Og vi tar i kalkulasjonen lagt opp til et avkast på 5% til en utleggere. Hva nok du gjetter? Ja. Jeg vet, lukka hesa grafen er trett. Hette her ståan som i 2000, eller som var i 2015, som var et mye godt vindår og et godt regnår, og i føran til det støvna at en pumpskipande bygd såløsner ut. Her kommer andre motorer i gang, og det var iviske storsko av viværende orsko. Så planen at det viser en liten videofilm av Berskatlandet, hvordan kan være jøkenført. Electricity used on the Faroe Islands was in 2015 produced by wind 17%, hydro 43%, and oil 40%. Today's installations at Myranar consists of 3 windmills with a capacity of 2 megawatts, existing hydropower plant, average production 12 gigawatt hours. Storage capacity with new dam. Maximum water level increased by 30 meters, increased volume 40 million cubic meters. New windmills. 7 will be erected at today's location, and 10 between Vestmanna and Kvivik, Torshavn. Waterway and pump station. New tunnels to the pump station and power plant will be built. Generating energy. The system will generate new green power to the Faroe Islands. It has the option to generate power and pump to storage at
the same time. Storing energy. Wind power is used to pump water up to Myrarnar. To secure the energy supply, the stored water acts as a battery in dry periods and when there isn't enough wind. Electricity used annually on the Faroe Islands, 300 gigawatt hours. It is produced from oil, hydro, and wind. By building Røkts, windmills, Myrarnar Dam, and the pump station, the production of green on-land electricity will change from 60 to 93%. In the future, we're going for 100%. This will reduce oil use on Faroe Islands by 23,000 tons per year. That is 68,000 tons of CO2. More than 7 times the reduction demanded by the Kyoto Protocol. Securing the delivery through storage. The enlarged dam will create a storage volume of 40 million cubic meters. In a period with no wind and no rain, the storage can deliver 20 megawatt night, 40 megawatt day for 47 days. Securing the energy supply to the Faroe Islands. Røkt, using known technology to generate green energy. Ja, takk for det, Johan. Ja. Jeg tar ikke for det, og fremholdende gåa Rastan. Takk for det. At vi er ferdig og tom tøyene, så vi får ikke tøy til spurninger til Johan, ikke utan onker hever øyelig atråkende spurning. Og det er det ikke. Så vi får i til neste lindsleie til Torman Kruse fra Vidorska, og Vidorska hever tanken om at hita bygninger eller hita setus opp vid Vindorsko. Gjør så vel, Torman. Ja, takk for det. Jeg skal ikke være så lenge til alt. Prøv om tjøkkene til. Jeg skal fortelle om ABC-skibene. Det er en skiban som kan gjøre lastøring og legge vørende gamslo og kan gjøre systemtjenestøysen. Vindframløsland i dag, hun sast her vi blaven, at det er vindframløsla i 4 dager, og ni under at forbruk vi blaven, at forbruk i 4 dager, hvis vi tror 4, og ni under så den grønne framløsland som er i vinter. og her balanseringen gjør til å se hvordan man framløser det ikke for nekk orskuneten, eller for løyt eller orskuneten, det er så framløselig stort. Vi er som før. Hette er samme det er, bare vi tog ikke før så nekk på vinter. Nå nytter ikke at gjøre framløselstorene ved balansering, tror jeg at vinter kan før lengt opp om til som forbruker. Så her må ærebolleres åpne. Og det er det som Peter fra Dansk Energi snakker om. Vi må ha en fleksibel bruk, en fleksibel norslo, for jeg klarer det. Og det vil si at tar degene eller tar tøyene
de som her ivre, her må legge nekva gamslo, og her får det også lagt nekva gamslo, det var det her også. Men vi må fylla hålen i ut vid omkring og da kunne du brukt, passande brukt det som Jan Eristov fra Røk snakket om, at vi fyller i vattnet. Så nu nok av vattnet til. Hette her skal fyrstitla en jaunva i neten, at det skal faktisk være en vippa som du kjenner som i småbøttene av sitt, ja, hver man hever man hever vindtasmena og termisk orsko som man hever til det, og så man brukar den inn med av i husen og bilen og så som man hoksa seg at det verer. Og jaunveien, hon verer reglere av hæsson, så at vindmiller ter framløya som vinteren blæser, det er ikke vinter så framløyder nek, ikke vinter så framløyder ikke, så til hatta her apparatet her som har trakka til. Og det her apparatet tar røyk, og det det vi vil slippe av i. Og hvordan gjør det av det? Så at alt svartjene i seg her kipene tever opptidgen av en sånn av en slukken elverste, og at jeg har så nevnt elverste sånt det. Og det er faktisk nøye til å ha det. Inntil vi har funnet på noe annet. Og det er annet vi har funnet på, det er det som jeg skal fortelle deg om. Problemet er løst. Vi har utviklet en skipan som kalles APC, Active Power Control, som hever en fleksibel styring. Og en fleksibel styring, det betyr at det nekk vinter, så bruker vi nekk. Det minne vinter, så bruker vi minne, og det ikke vinter, ja, så får vi ikke brukt nekka. Det var ikke ikke vi lagt av gamsel. Og så det hver kan teka gamsel. Det kan brukt, det kan vi køre i en hitatanka, etla og tøylykt. Og her har vi så en teknikk vi vattentankar som kunne komme seg for oljeføring. Det er øyelig trekt at hita vatten, så i stedet for oljeføringar så kunne vi ha en vattentanka som kan teka i møter orskene. Så kan orskan hukka seg her inntil vi skulle bruka den. Og takk klarer man teka møter øyelig enn ekvar orsko. Hvis det er nekve kuntar som heva vanntanka tog at det løses. Så blir det til at teka øyelig nekva orsko inn. Og det er som og ABC-kontrolleren han stender her. Han får en kabel inn fra produksjonen. ABC-kontrolleren stender her. Han vil lagra i en høytvannstanka til det som vi ødelig har i det, og i samband med oljeføringsandbørssjøstøver. Og så tar det ikke vinter, så bruker vi faktisk ur tankene og kører radiatoren. Og her er så et døme om øyne som tankene. Altså tankene er sånn gjør det typisk at man teker frakkene av, og så teker man det inn i nordene, og så kan man isolasjoner på at det kommer inn. Og så er det hva skal til for at dette gjør det vel, og det er øyntreit, og det er at det blir til å kjøpe og selge orsko. Det sier man kjøper markene. Og det er ikke nøyut vi stodnike og ankarat. 0 stodnik og 0 ankarat, og folk bestemmer selv hva det vil ha. Det er simpelthen pengapunkten som styrer hva vi folk velger. Det var det. Det var den øynfaldige bådskapen. Takk for det, Tormann. Jeg har en spurning. Nå har vi hørt om hitapumper og oppheating, og nå nevner du bruk av vindorsk og beinøst oppheating. Hvordan kunne folk velge med til teipet? Hvordan sagt du
terbo og løsene, hvordan er det forhold med terbo og løsene? Det kommer prusen at avgjøre, prosent, ja. Folk får å velge til løsene som gagner tøymo best. Så det har vi unga mening om hva det skulle velge. Det er for simpelthen at jeg kan hette billigere som så det velger. Så det spurningar ur salen. Det nek spurningar salen til hese framløvene? Jeg hadde et nøyt møvlekan for at jeg avlopsorku fra SEV. SEV sier til at det har noen vindmedler oppe i huset og så slett slipper av i orkene. Men det er avlopsork. Jeg hadde haft det framme at kjøpe henne og selge henne til folk. Ja, det har vi faktisk. Vi har spurt SEV om vi ikke kunne slippe kjøpe til avlopsork og eller spittlorkene som tar seg at det har. Men svære var at tar høtt unga spittlork. Tar man hatt at stått av versjonen av svære noen. Du bare ta et av ble spurt som at det sværast ordentlig. Den lenge versjonen at vi dorska fikk til taks millene i nese etter Luttle og kunne eksperimentere visse skipene. Det eneste treten ser sette til hver, og alt var gratis. Og ser betalte sin egna rådgiver for å mata hva hendte tvei du gjør disse eksperimentene av neten. Fire jeg kunne lokalisere om det er til, ikke bare til. Og tid eksperimentere som tid vilde, og koga av vatten, og tingene. Og vi bor rådgiveren til åkken om å komme med en rapport til alt var livet. Og den nye stående var at det avvirket av neten så mye nek, at det var ikke røyligt å gjøre det. Så svære fra CVR halte tid av fram ved at mennene sa skipene, og kom så at det tar hun ikke avvirket ned, så løs at det ikke får tre. Jeg tar ikke for spørsmål til noen, men det har stått at du lenker at vi har ikke sovet så igjen vi gjør til røntene, og vi har utviklet hver skipene rett. Vi har utviklet et artificial inertia, som et svinghjul, en kontroller til det, og vi har også utviklet et system som gjør en bedre, ganske nøyvare styring enn det som vi gjør tar vi langt om millene kjatikken, men svære var ikke at akkurat skipene ikke kunne bruke. Svære fra seg var at det var ikke spittlorka. Det stod ikke om at det er til å si her. Svære var at det ser hei om spittlorka. Er spørninger? Ja, det var oppgitt akkurat som Kjetlin kjatt er. Akkurat som Kjetlin kjatt er hjemme. Nei, som Kjetlin tar du kokar Kjetlin mort til kaffe, eller te. Ja, hvis du brenner 6 kilowatt alt økning, så bruker du ikke 600 liter, så bruker du 6000 liter. Ja. Det er så det. Men jeg vil gjøre det rett ut i at hvis man skal betale en av prøysen som er det av el, så er det for dyrt. Du skulle bruke, du skulle sette en rikv av vindorsk opp, og bruka det. Ikke kvar det vekk, men bare bruka det. Og ikke kalla det for avloppsorska eller noe annet. Vi skulle ha fleksibelt bruk inne, så får det for minneheltene brusen. Det skal helst fra kappinga ført i oljebrusen. Det er ikke godt nok. Ja, hvis han ikke er spørninger så får vi det at slått seg framlån. Ja, takk for det, Tormann.
Takk for Vidarska. Vi får nu ut till den politiska parten. Sambandsgrunden skulle vi gärna börja vid Lars Christian Lilleholt. Han av vet till förjar, eller han nu han vid en flåfärre och skulle ölla gärna komma och jag tror att han vet till han där så får vi det börja vid honom försk och politikerna. Och vi börjar vid att Axel V. Johansen för att jag säger fra om sjöna min tja samgångne om gröna orsko. Gör så väl, Axel. Ja, kan man dagen og sommer. Jeg skal først og øtten takke for mølløkene at jeg kunne være her i dag og siden noen år. Og takk til Sambandslasjen for å være spillet av dette avhverta og tøtningarmikla evne. Det er såleis at Siri Stenberg, landslagskvinna i helse- og innlendesmalen, hun omsitter orskemal, og hun er opprunnet å bo igjen til å være her i dag. Men alltid hun er støtt utenlands, og ikke kunne være her, så jeg det som stegen for henne, og det var nødt til å nøyes vi med. Men jeg skal regne til føremåned at greia fra politikken og landstyrene og samgångene, om jeg kanskje ikke er så vel inn i detaljene som hun kanskje er vært om hun var her på en. Min oppgave, som sagt, er å si noen år om årskepolitikken og landstyrene. Min framløve er først og fremst iverskipet, her er stort greie fra malen til landstyrene, og de store avbjørningene som vi som samfella har for framman. Samgången hever i samgångskjalen sett seg noen grøy mal og årskvølsene. Vi har med til annet sett og for at i 2025 skal minst helten av opphytting være grunnet av værende årskvølser og heter av landet. Og i 2030 skal ødt framløslegges hev grunnet av værende årskvølser. Vi skulle etjale grønne årskvølsene og i husarhalte, flottninge og vinnu. Ståels og avkjallskipaner som kjenner det skulle omleggjast. Allmenne nøybygningar skulle atler hava grønne orske. Atlan skal gjeras fyrir orskesbæring og omlegging av eldre bygningon. Og hette er ikke bare tøtning at leggja om til grønne orske, men òsne er minka om orsketørven. At vi skulle stimpre og vinnemenning her og i ligger at omleggingen framtida orskeframløsla for å skapa nytt arbeidsplass i Førjun. Og i samband i øysen nøyot å stimpra utbyggingar i øysen, så er hese nytt sektoren for at hava tørv av fagfalkje som vi kanskje ikke hava. Vi nøystora mån i det om vi skulle nøkta alla tørven i Førjun vi framløsla herfra. Så har vi landstyret fra på at Førjar for å ta under ved Vevelassoppmalanen var gjørt i Paris i 2015, og så vi setter i gyldig i 2020. Og et høvesmål i avtalen er at hiten av hjørnet ikke må vekse mer enn i medeal 2 hitast i mar, helst ikke mer enn 8,5. London som var parster av avtalen kan selv vil avsette sin tilstøk og skulle oppgjøres, at hese skulle oppgjøres 15 kvartal. Så kan man spørre, hvor er det så tøtningar mykje vi en midvøysen orskopolitikk? Og det er i grunnen rettelig einfalt. Orska er en grunnleggjant eller grunnsula i samfellan. Vi tar öll tørv orske, vi tar öll averskai om priser og anna brøytest, begge husarhaltene, allmenne og kommunale sektoren og den vindelige sektoren. Og til omkvarvesaren, vi vet vel at oljan dolkar rettelig et landet, og er skreilig for omkvarvet. Månade parster av begge landsbudskapen og privatbudskapen fer til orske. Og til
at vi kunne ha egen reie framløsene til å avmarske det fortsatte svartjene som vi kjenner i det, for det var stora mån olje. Innflyttningen var i 2013 halte det var 1,4 milliard, og i det han per måned nye. Vi sitter svart på hele 600 millioner fra Arlar og i oljepris som vi innflytter for. Så det sier selv at det avvarsker alt samfunnet som det oljepris. Og vi hadde hava okra ekne framløslen så kunne få mer stabilere priser. Det var just uiløvende så kjenner vi prisen nekvar fram til tøyna. Store opsjoner som vi som samgånger hava, som underfra samgånger øyne har haft, sånn lettere at hava og til før år, at omsette det til en verleika det helt annet, og krever nekk mer. Og skulle malen røkka, så nei til å legge nekk fyr. Framløsland skal tvifaltast at opphytting og fersla blir lagt til grønnorsk. Vi også vet først og fremst om vind, men også om vatten, pumpeverk, solorske og også sjøvarfallsorsk. Og så også jo mødlager, men det det som man først og fremst tokser om i før. Det ikke landstøren. Og så det også omleggingen til borgeren. Her det sånn at det fortsatt kynsem som krevst, men til at ideologi med at vi ikke nok til å flytta alle husarhalten i grønnorsk. Det må være en fortsatt som etjer husarhalten til å skifte. Og så det lovarkrøv som man også kan bruke, og her kan det bare være til etjan og kanskje også pusker som kan brukes. Det kjenner du alt til. Noen sti langt tidsen i første samfunnet, og rikvene kan nevnes vindmillene i Høyvsean og Nesea, og Ærasandes, innføring av hitapumpen, alt i det det om 1000 hitapumper, men til rettelig lengt etter amal, for at alle husarhalter skulle ha hitapumper om det skulle være løsnen, så det 18.000 hitapumper skulle til. Jeg vet få alle til orske som vi kunne, bare ur luft, altså vinden, ur skjekve, og ur berge eller hjørnen, altså gjærhita. Fortjarlige kunne vi gjøre noen bøydinger. Omkrar her var vi gjørst, men lengt fra nok. Det at dømes vi har omlagt vektgjald av bilen, så la just at har bilen som dolka mest, rinda mest i det, men han tar som dolka minst, rinda minst. Og elbiler rinda ånds. MVG-frutøker er også gjørt av el- og vettensbilen. Så det også noe annet som vi omhokser løtene til at det har en prisdifferensiering, altså prismoner nær av døgnen man bruker orske. Vi høyre fra CV, vi høyre Ærastans fra, at man kanskje mangler grønne orske i dagtøymen, men man har avloppsorske i nottartøymen, så vi bruker sånn ekon dagen og lytter jo ikke nottene. Her kan man ha til så løs at det dører en dagen og bøyler nottene, for det ikke har følt kanskje at vasker klær og tenner oppvaskskinn og annet om nottene. Så hvis vi bruker alle orskene, og et annet som man også omhokser til å banna oljefyringen og i nødgjøn og nøypikning. Så man det vil rymligere først. Det vil si at som vi bygger i hus, så skal det være under orska enn oljefyring. Men her må man se at det var rymligere først, hvis man går samtidig og gjør som man sagt fra 2020 eller 2021 eller oppsluknant. Det man gjørst i Øre London vil jeg så tenker dere tøysere atlander som i ombundne løtene, så det en fjærhitta atland i Lorvik, en fjærhitta ur skjekkhittapumpo. Lutsk vind ut på veri i Ar, i Sorøy, og eisen her i Høstærøysene. Solorskoversk skulle sittes opp i Naston, som en rentarversk atland. Og så var det eisen kanna om til å løse seg at det var biogassversk. Det var gjørt sammen vi noen vindelige aktører om begge lampjonene og i alle vindene. Så la just at det borstekastet her ved det, der bare vindene kan brukes og gjøre biogassvers. Og det som også er enda med at man legger om til at man hokser at vi skal spære penger. Det er viktig at vi vil være grøn, man hokser om omkvarve, men også er vi hokser om natturene. Altså det er uløver vi gjør at det ikke må skrive natturene mer enn nøyot. Og så det også noe som er gang nå til kanning av optimering av økende vestmanna i samband med at oppbytja vattenorskene som til å hørste om forløtta løt og sojane og nekva østene i milen. Og jeg kan høre at enda skjøyte på at vi landsturen gang til at åra en orskopolitikk
som skal være mer nagrøynlige hver tiltak som settes versk, og hvordan skal settes versk. Og det noe som landstyrskvinnan innan som man arbeider ved løtene sammen med sin embassvalgte, det i Ranon og i omkvarslovene. Og her også politikere badne vi, og alle av og polkar være parstre og arbeidene gjør årspolitikk for ferger. Arbeid ved skipa som verskattene trutjar brøya lottøk og at institusjoner med være hård. Og sørste enda det at han tjattnebalker under landstyrskvinnene som fører med om og gjør oppskått og samla avtøk. Det er ikke innan framløslig, flottning, norslig og fortjarlig karmar samra vi en storhusbåt som teker endelige støv. Verskattene ferdig gongt, og han skal være lio i sommar. Men man fer, man kommer i sommar, at bjauva en tilvisning av bøltja setter fram sin kjønarmi, og det sjående tar imse aktørene som i det, og det fagfolk og de som har vitan innenfor øtje. Og de vil bøyen inn i tvøymon omføren, en landstyrskvinnan endelig sier, dette til tilmeld som vil se det versk i sommar. I byrja mina framløve vi nema vi malen til landstyrnen, som av samgång under okkon, har vi det øsne, som vi sier i Janne, sett okkur større mal, og skulle det røkkast, så skulle holdt monagau avtøk gjerast. Framveis hava vi til hømsøp og ser høgt utlatt i måte folkeavtale, det skal først og fremst avtøk ved det fiskvinningsjå, og høyast elframløsland gjerst allsamt grønare, så det samla av orsken Norskland framveis ser tenkt at fossilum brennjevn. Vi er ut ut i heppne støve, at førjar hava fram urgauar naturutgivnar forstreiter at gjeras leisar av luron brennjevn. Tøknen i det av en slukon støye at det er betre enn nekrandui fyrper til å letja fra olju. Men det krever bei vilja og dyrve. Uiløvnar som skulle gjeras vera staurar, og koma av væra og i ara tutjer til der attergållnar. Til tog områdande at uiløvnar var samskipar og inna høyld, her og fram til nejot av løsnar vel tøkneligar samskipar, så samla av skipan så skinsom som tilber. Øysen at det kommer til å snikpa seg om fortjallige karmanar, tuttningar mykje, at hese spela saman vi atla av løsnen. Ikke minne områdande at natturu og omkvarvsætlit vera tidsin. Jeg som fav om årum, Perry, at takka for meg. Takk for. Takk for det, Lakmauer. Nekka spurninger nu til Lakma, han er i panelkjær som han har løtt om. Nekka spurninger her spurninger her i det. Jeg har en spurning til Lekman i vidjande Paris-softmalen. Ja, nu sier du at før jeg har vidt ikke softmalen, som du sier, strembar etter av et helst marska opphydningen av hjørne til 1,5 grader og ikke overfor 2. Og for jeg nå til så vil vi mett at vi i mesta leie kunne brenna de oljereservene som vi framan undan kjenner, eller ikke en gang faktisk brenna de. Til å si at hvis vi brenner de oljereservene som kjent framan undan, så får vi det pump til malet som sett i Paris-softmalen. Og så at jeg spyrja hvordan det samsvarer vi til oljeleiting som vi løtene vil framt eller vi uppgöra av förska landgrunden. Hvordan det kan sammenlignes. Ja, rent huksjonalia skiljer vel at det kan ganga i måte på en øron, men det er ingen evig om man hikker på hemsbasis, så kommer olja å være brukt i nekva land og nekva framme i utvinnet. Og han slår komme omkastans fra, om man kommer fra Førjon, eller om man kommer fra Norra, eller Stora Brettlandet, eller Asia, ikke alt det avgjørende sjålen ser. Men så først i fortsatt rei til lett om, så er det lagt om, og jeg tror det vi er gongt vi i Førjon, og jeg trykker også på sikt, så får det også henta i øren parten av heimen, men det er ikke kommet her til enn. Og så langt til jeg tarva olje, så kunne vi da også framlegge han lykkes vel, som andre land, om hun er her på en, og hun er verdt å ta opp. Ja, noen andre spurninger? Ja takk. Stod det spurninger om han tjattneboltjen som landstyrskvinnan har sett. Helt løkmar det leie at han tjattneboltjen bestender av primært av SEV og til dansk og el-lobby-organisasjon og dansk energi.
Men vi andre som standa for meginparten av orsken i forrige løtene, og serfrøyngar kanskje sleppa fra med at være hårdt. Ja, alltså nu har jag kunnat sett några folk som hon helt är det rätt att sätta. Så kan man alltid sätta spårna till vi eller misstag vi att man inte själv är byn på vita vatchen. Att här så landsor kunde höra upplöst och så rent att se här på en tid där man kommer ha två seminar. Här allt tej falchen som har avval och vitan innan för facket att komma vara väldigt hårt och man ska köra nyast över för en typ av seminar här väl. Så allt som har avval och vitan och fackliga föreläggarna för att komma vara en pastor arbete. Ja, en några andra spårningar? Jag skiljer att lagmaur hellre att det kunde ganska vara ett gott husgott affär efter en oljeförbrukaren och finns ju alltid oljenusslorna vi att banna och avvurst virksomhet så som att nu olje i oljeföringen. Jag lagmaur omhuxa liknande åtök i forhold til oljeforbrukere til dem så i 2021. Det var ikke helt hva det mener vi, altså. Du tar seg om å banne oljeforbrukeren fra 2021. Jeg sier som døm i 2021, men det er et husgått som er omhugset løten og arbeider vi. Ja, kunne man hugsa seg lyknande avtøk for forbrukere av olje? Ja, hva mener du vet at hugsa forbrukere? Det är något att täcka av. Vi kan gå på Jongstane. Vi kan täcka att det var privathusar allt. Vi kan täcka framlöst då. Vinno, skip, elframlösla. Ja, till, alltså man alltid också om kapper till, kan inte till. Det ber vi alltid att hitta hus upp i det. Vi öron häntlöjk om det så en olje. Det ber till. Det är alltid allt samt om. Så är spårningen om det är öronfördom är nejgjort att det här var olje. Och det är det flöjr och inte vet David, hur så skipa vinner och är sannes. Kanske ösnen i elframlösle. Men det är så att du vet att det är imiska meningar om det. Jag ska inte komma att uttala mig som fagpersoner. Men här det är nej att bruka olje än här måste man bruka olje och det skulle andra mäta om än det om det är nej. Men här det är inte nej att bruka olje. Jag har alltid inte skulle bruka olje. Ja, en några spårningar rätt. Jag har spelat att man hur ska jag hitta min hus hvis jag ska bruka olja? Det tror jag väl. Ja, men väl. Ja, det är inte mål att säga. Det är rösten vi olja. Hur så är el framlösta sånt vi olja. Ja, nu säger jag oljefyr. Vad har du sagt? Ja, och så säger du Gerita och till rösten olja. Det vill bara framlösa sånt till andra månader. Du flyter bara oljenusslorna ur Chatland kommer och innan sånt. Ja, det är jag ser att oljan fulla kan ta ut. Vi vet väl långt det här var vinterske och samtidigt så människan för mer och mer i vinterske och grönorske. Så det är ju mindre att det som är elnäten som är olja och i framtiden. Ja, vi tackar Lökmannen för framlödan. Själv tack. Och har du fler spårningar så det var möjligt att spela spårningar att det satt när han sitter i panelen. Den nästa till bara Stein Nilsen från formar sambandslocksen som för att komma vi lägga fram sjöna min till sambandslocksen till Orskøk. Det är så väl bara. Ja. Ja, tack för det. Ja, vi snackar i vars attar och Västmanna och temat är frakt att kunna sätta en sån rasten eller vara vidlans rasten och är det här det såna fack som möter upp tror jag att det grön och gen stava kanske öljan ur Västmanna och till bättre är då så allmän norsk öken och ösnen att det kommer till sev att det kommer till rökt och William Nilsson var här ösnen han ösnen om 20 Västmanningar så när vi han på timmen av marsche. Så man säger som att det igen så du självsett ta först i undanfarna allt hänga vi och det är glädligt. Men som sagt
vi er sammanslagsen fekknast om at den årskrastanen hever finnes sjukka vondtøk som hon hever, og det stod til å suttja sånne folk, og vi takkar fyrir at hit vil jeg være vi her, og beid til fyrlesterhaltar og tid som er kommet at loja av. Og vevnande få at det nå en av vitan her i det, ta det for heimater, beie hva hender i fargen, hva det mølet i fargen, og øysene så at danskjen i gymministeren lenter. Nå har vi haft Peter Jørgensen inne første morgen via Skype, han var ved heim vi SAS i Jar i Flåfernon, talent ikke, og nå har så Lars Christian vært ved heim og sitter i kastet på bojen akkurat tøymer. Så vi vevner han kommer 17. Og i ødlom foran håper jeg til å finne en av vitan som er sinte brøyere, og leter okken ødl ui til at færa vujar i årskøsjen og få skapt her som vi ødl gjerne vilja. Øysne, Øya Magne og Reitar, størst røs oppebåret for alle ta orsko som de har lagt i av fyrkipet ser orsko rastevna, til ikke smavis av fyrrøyngene som er farna fram, og tog beter så har det ut til å ha heppnast vel. Og vevnande kunne vi seta en mora gongt av orskomalet, som kan skulle lia lane alt og lunsje. Sambandslokkeren helt av være stauran tarva å seta mora fer av omleggingsna fra olje til vind, eller æra værand i orsko. Vi har jo størst orskerydgjødom i å teke av til natturen, vi så innom kreften som er rundan om okken det og natt. Gosse får vi dri henne inn og i kaplanar til elnettet. Rydgjelig og trygg orskervøyting er en første for framhaldande menning og gjør en framkommen velfærd samfunnet. Og en så andre land har førjer større avbjørnger ta talande om av minkom utlate og annars livet opp til altkjøva omkvarveskrøv. Vi har sett om spurningen hvor skulle vi handla grønt, svære i munnen hoa heime rattliga grønt. Vi skulle også grønt, tog at vi vilja verja omkvarve, vi vilja framtida tryggja orsketarven, vi vilja skapa større vire for okkara utflutningsvører, og vi har som tryggja framhaldande boskapavvakstor og i forstreden for en velvirkande velfæra samfellet. En månag av omstilling til grønn orsk og krever at vi tekar rødt og avkjørnar og handla til rødt og tøy. Og hette er kanskje styrst vi tar med framløyde haft her i det, her onker sier til for kjøtta for gang til at avtekka eller gjøre store skipane til hitapumper og så videre, til øke bare brukje av svørste orsken i løtene. Så det er om å handla rett og til rødt og tøy. Sambandslokkerne er omsitt i orskemål i landstøyren for Korston. Her arbeid ble vi nekkon atlanon. Her hugser særlig om arbeidet og lengt til atlaner av fyrværende landstyrsmannen Johan Dahl. Høyast ambisjøsar atlaner og nekk hente, halda nok de fleste at alt og lyte hente og henter i løtene. Orsko og omgårdspolitikken til sambandsløsningen er med landa grunntavara at menna nutjar værande i orskokjelter, fremja orskosperrande tiltøk og menna grøna orsko som kan være vidt til å trytja framhaldande menning av økene. Og på stuttsikt kunne vi innbygge noe motstridende avamal i å blanda saman orsko og omkvarve, særlig om vinnan eller husarhald mest omkvarvsvinnerlige orsko som en stauran eikakostnad og i mån til verande orsko skibaner. Vi suttja etta som en lengtar uilovo her samfunnslige firmoner er større enn kostnader. De fleste framkomne landene har tidst tid til at gjøre oss minne heft at fossilen orskokjelden. Dette omskiftet kan korsene bare gjøres ved lengsiktigere planlegging og ved nødgjøre takkene. Orskopolitikkeren skal suttja som parster av samleia vinnepolitikken. Heser henga og løyslige saman av tog at kappinga for og stå av orskovøyting er øyne forstredene for vinneligere menning og vøkstre. Og ikke minst kommer omheimen å sette krøv i en borardikka framløslo av okkara utflutningsvøren. Dette kan og vil bliva et vøremerke for føresko utflutningsvinnene i framtiden. Triple E er en brukt hotek som viser til det sammenhengen som er mellom orsko, omkvarve og boskap, energy, environment and economy. Elektrifisering er neio av boskaparlion og omkvarveslion av. Og er heromfram takknefrøylig av våren altså møyra avaverd. Vi da ser her i det at flere aktører standa til røyer og vi har seg fram ved alternativen løsning. Og en elektrifisering har vissar hakri elnuslo i samfellanen
og for hetta å sette større krøv til okkara elframløslo og okkara elkjerve. Målet i orsko og omgårdsøkjennom å tryggja økta værande grønne orsko, veitingartrygt, kapping og høskande elpriser. Strempa skal etter at minka orskonusslene bægi av sjekkvi og lande vi betre effektivitet, stål under bjallving og ærar i orsko betringar. Vi skulle borster fra olje til værande grønnar orskokjelter. For å røkka målen vil nøyet å skipa byggna i en orskøsjonen og en slykan hatt, at de mål som sett vera til dømes kjøtt omskifte og bøylig orsko kunne gjerast verløyge og førast ut i løyve. En framtida stånsbyggna av orskøsjonen skal tryggja djøgneskikkene og ans ekong til öllum til elkjerve og gjør en sentraler pastor av öllum frambore av økjennom. Øysene vil nøyut å skipa en elmarkna såleis at private aktører sleppa av elkjerve. Som vi da sier det, så standa der i kø for å sleppa fram et og bjør seg fram av løysa og skunde under. Så det røygelig til nærmast som vi makrellen, det skulle være nok til all. Så vi standa i en avbjørn om å nå målen i 2030. Hettar skapa kapping, nøyoksan og menning årskøkjennom, her kappingen tryggjar best og samfunnslige løsninger. Vi har en målrett av en orsko omgårdspolitikk og skipanen som løser torven av ymse økjennom i samfunnet, økne og oppsettan av månande flere vindmøller, London, elorsko til oppbygging av husen, orskosperrande utkjør til fiskefør, løyestøy til ekfør, elbilar, elorska til husaralt, vindene og så videre. Vi skulle gjøre oss tiltak vi tog endamålet at elektrifisere samfunnet og spære orsko. Vi skulle ha bøyligere og kappingafører elorskoskipene til oppbygging av verande husen, kvarslesynatøy, og i det sykste øke bare utlate av sånte, bjallving av gamle bygninger, allmänt og privat, til så en spæring av han om det nå eller i fremtiden. Omgårds avgjølde ekfor, tredje av gosse nekta i dolka. Av nødvenskipene kunne nevnast oppsettan av månande flere vindmiddelonton, gamsleskipene som en stor avbjørn i det, tog at værande orskan så neksvodj og avgjørende mån til orskotarven. Her kunne nevnas pump storage, batteriskipene, etla luknande skipene, begge for javna svodjene av vindorsko, streimorsko, da tenno kjem hun ganske meira javn. Skipa alt kjøa standarder for bjallving av nødvendig bygningen, begge allmänt og privat. Elorsko skipene til oppbygging av nødvendig bygningen. Og så skipa vi så etter. Lovgav og regler for orsko omgårven skal tryggja at sett og målene være nådd og kunne føres ut i løyve. En holderatlan og i middel annat innehalda at allar framtidige orskoutbyggingar skulle mye etter at største parten av elframløsningen skal komme fra værande orsko. Vattengøymsler i samband med pump storage-skipene skulle jauna og gøyma vind og sjøavfallsorsko. Olja og mulige gassriken orskover skulle være tilateka som trygt 18-4. Elnettet skal endernutjas og leias til flere veitar av ymsum orskosløvun. Styringen av elnetten skal gjeras dynamisk. Elnuslemynster skal brøytast, så jøvn elnusle avløser stor svodj i nuslene. Flere aktører skulle få mulighet å gjeras framleiere til føreske elnettet, så kapping kan færa fram og tryggja frampå og nyskapa. Øysne halte jeg at atlander som undan ommakon i en elkajale og jeg vil tegnar vi, nu vet jeg at omprøver her sagt er ikke rentabelt og så videre, men vi vet at det har arbeid i ommakon rundan ommakon, Island, Kanada, Mein og Europa, vi elkajalen, og vi øya så at hitja etter vi øya vera vi her eller ikke, bare for at kanskje kan det brukas som en gømsle skipa. Samgångan er da landstyret sett seg høymål orskøsjonen og til å feknast Et nå er avsett at omkvarves og naturvern skulle oppreffes til gans for verande og kommande attarlig. Fer skal alvara setast av at letja orskonuslen så vi gjør sjølvøydande av landet vi verande grønna i orsko i 2030. Hetta er jo samme mål som sev sett seg nekka framan undan. Det er godt å sette seg høymål,
Men til det krevst for en oppnådd og krevst en brøyting. Vi nå det som skilst av lærerne framme her, det er ikke vi verande fer, og så kanskje lengt ifra tog, og det er kanskje de sørste prosentene som krevjas ut. Og at i minst alle helten av ætlund setusen og bygningen skulle innenfor 20 år hitast vi grønna i Orsko, heter Øystein Mal til landstyrene. Så malen er høy, og nå er det teka saman lekkvar og færre gong og få det kipa. Større spårningen er i hver mån malen til landstyrene er realistisk og kunne nåast på einast 12 år. Malen er overstør og talan er føver år, men ønsken ivast i at det skulle teka størtøk, bægi politisk og av aktøren og orskøkjennom, ötlun, bægi verande og nutjon aktøren, bægi tar som vi kjenner i det, og onker andre kanskje som ikke kom fram i sin atlan enn. Ta nyttar ikkje å seta seg størmål, ta løytil og ikke sannleggen i fyrir nå at høymon, tøymo målen i ante tilleggs verløykan og te, som vi hava av futjarlige orsko og førløykan, etla man nekmara futjar orska og øylever gerast ui av noa målen. Og via liberalisera marsknaden er det jo flere som bjør seg fram, orskan blir større, og tuskil øyre være lattare av noa malen. Orskar og ikke døme farja, og i okken er givet fra naturen hånd, er nærmast oendalega størst, men vi er øynast høgt og gagnøyt om vi skund under verande tilgang vi omstilling til verande grøna orsko. Vånande kan orskorasarna og idea vera vi til å sette gongt av tilgångene til en grønare farger, til gags for borgarar, vinno og samfunnet farger. Takk for at du lydde av. Takk for Bare Nissen. Er det noen spørninger til Bare? Og er det noen andre spørninger ur salen? Vi tar akkurat finnes jeg vite at Lars Kristian Lillehalt, den danske årskommunisteren, han er lenter, og han er ved til havnar. Og vi får gjøre det man kan si det. Nå, hest for etnest av SAS kommer ned i Førjon. Bare av Atlantik? Ok. Nei, helt av SAS alt. Men lukka mykje, han er kvar for kommen, og han er ved til havnar. Og i skronne har vi ha en pause om hesatøyna, og vi får teka pausena, og så får det bygge på panelkjæsje, og leta han komma fra mat, altså sørste panelkjæsje kan man si pause til han kommer fra mat, og heldig sånne røv, og så kan han lota resten av panelkjæsjen ta. Så vi får teka en kaffepause nå, og klokkan er nå 1:15, og vi har en kaffepause på et kvarter, så klokkan 12:30 får vi innatter og börja på panelsession.
i panelkärsen kommer att ha sitta här som har haft framlöver. Och det är så där att den danske årskommunistaren Lars Christian Liljeholt han är ved. Han har ju sin sess på panelkärsen, han sa sess sender tomer. Så det är tansessen är till tann och komma skall. Och vi dattlar till att ta i han kommer så för han live alltså vi tar så trustar vi det paus i panelkärsen och så för han live till ha sitt inlägg. Och här vi har vi möjlighet att få hans inlägg vi och i chatten i resten av panelkärsen. Hvis vi börjar vid hans inlägg till 18 så vet jag vi kör lite boskap han hever. Så låt oss först höra hans boskap och så kör man in i panelen och låter panelkärsen. Till tekon som sitter i panelen här är mikrofonerna är rättningsbestämda. Det är så att de ska synte tatt in i mot mikrofonen. Ta sig in i mikrofonerna ta det tåsa. Och det alla skipa panelchat på samma matan och det alla röna har det fyrre helterna mest om kan man säga det tekniska. Det vill säga om kvart är man ser fyra så här går man med syndrom där tekniska lösningar. Vi det är ju hörst om flera att de tekniska lösningar. Och så alla vet det här att det 17 helterna mer till det politiska lösningar. Vad är det för politiska avgör som skulle täckas för vi normal någon till vi röka fram och emot det ändaliga. Och det betyder inte att politikern pjøs att hålla sig efter de tekniska lösningarna hvis det här var ting om det som måste gärna blanda sig på i tjärtje. Och tillsvärande det betyder också att hinner som sitter för vid de tekniska lösningarna kan man säga. Östern gärna må blanda sig på i det politiska tjärtje och säga ja men hvis ju inte vill ha något hända så må och tid alltså täcka det här avgörande. Så det är välkommen till båda vägar. Och vi att lägga på maten är att först och främst är låttakarna alltså det att säga askorne som släpper sätta spårningarna till panelen. Och så vi får chatcha man kan säga gängande i ötlen rummen och inte bara mellan panel låttakarna. Så vi då börjar vi till tekniska pastorn eller att till pastorn är gosse nu och vid malen att i 2013 ska helterna allar förskare orskonuslo vara komma ur eknon orskokällton. Komma ur förjon så som inte längre inflåt olja men det är ekna orskokälltor som levererar till orskorna. Och är det några som häver vimärsing eller spårning till tan till uppläggningen som har varit nu. Du är så välkommen från panelen här. Hakon lägger ut. Gör så väl Hakon. Tack för det. Till det tekniska jag vill säga att så läs. Till två spår, det har vi sagt också ofta och det tåler att bli entige. Till två spår och i sån här höpen här. Det ena spåret kallar vi ofta spår 1 till framlagsland, alltså framlagsla och gamsla av orske. Och till inte det vi och det är ordentligt positivt att el spelar en ligla läglåt i sån här orskeskiften som ska föra fram. Og ta gåva og glädja som ända är för bli stafest här eisne till här några aktörer av breitne till en god vilje och till skipa i virskifter till kapping självt om kapping kanske inte mål så själv men mer en middel till att nå några ting vi så I håller det här ständer väl till vi kunde eisne säga att så läs att elorskan så läs som det ligger i korsen på nu ver innanför all ver det 70% grönt och hvis vi hittar efter tog som vevelas politikeren tja lagtingen stærfest i 2009 til COP15 så var det just det att få elorskarna vara 75% gröna i 2020 så det ser ut som vi är om att röka till målet det är ordentligt glädligt det som och tar vi det tekniska igen det som är sakna og de fakste boyene kom på det der, og kanskje var aktørene slett til steder, det av brukersyn. Det skulle vi brøyta etbor og få oljena borster, og I samfunnet av landet, så skulle brukerne velge elløsner fram æreløsner. Og de avtøkene mangelfull. Og jeg vet ikke om det nå, Henrik, at jeg skal se der akkurat. Jeg sakne hvordan hadde den frie marsknaver
Og til tøyne egen kontar, som i det bruker olje, så jeg har lenge forutsa at du først at selja deg grøna løsner i framtøyene. Men det sier du ikke om det. Det har vi sagt. Takk for det. Hatta krever oss vær, det så. Ja, för det första tar vi tås om att elframlösningen är så grön. Jag halte att hvis du etterlyser konkret och tänker fram mer, så ösen en husgårdsbaserad så tycker vi vet inte ordentligt. Har det nära som vi sagt nu, kvart händer om 2-3 år, who knows. Faktum är det här, att kvar öjnaste förbrukare som fer från gasolja till el, här blir en marginal högre tungare framlösning. Och det var sagt klar för det. Det är så finansislega. Jag halte jag lyckade vara synter, rå fram och puntra synter till att vissa och ta privata aktörerna släppa in framlöja och sälja el till sina egna kunder, så ser man i utlandet till att det är kombinera vi ser en ekva kreativa lösningar, så som hitapumpeabonnemang, serviceabonnemang, leasing, installationer, reparationer, allt i ögonen klumper som gör det väl lättare för förbrukaren att välja ellösningar. Men först kommer grön framlösning och så kommer grön förbruk. Ja, det är väl fint. Det kan som kommer på vana på en så tar man nästan mer på det så bara kampanjen där. Så det som vi avvärst vi har skift till makt och med landa ser till tölne som man nu för en tid som man kanske inte har tar man väl så ser. Det är uppgåla vi som 1000 hitapumpen som är tomnar. Ja, det är lösningar men det är inte nog. Vi studerar långt nu att 20% av timon som har valt hitapumplösningar fått latter och blir åter oljekonto tror att det var inte gott nog. Och vad är det som inte gott nog? Det dels är det tankkvaliteten som var vid till eisne och det som ser framlöj. Det några fejler som kommer in i hitapumpen och gör det schalta. Efterlit service det som nya magnen vi har en oljeförsörjare som och nu är gott nog en lårbröting väg och tinge vi att man kan förnya landmarkar och trutja deras guys så man ser frönger ut och så blir allt här till det är inte något gott och så är det där lösningar som manglar. Tar vi den tekniska parten av förbruksyn så tar man gott för ett privatfelagsmarknad kan gå undan men tar må eisen vara en huvuduppgåva så att det allmänna att se det igång. Det har sagt att 100 för vi Karamorsen där ute och ger nöker hus, några röntar hus. Be om 20 miljoner av blitkaren till att ge det och avprovat. Ger ett hus grönt, ett hus som byggt i trusnon, ett byggt av fjärsnon, forsnon, så som man häver lösnar till imiska husen så att man häver näga vis an och haktöl till det som ska till för att få igång det. Och tar man så häver så lösnar som är ägna till försvarhåll så kan man säga att det kan gott vara att vi kommer vet du eller och andra kommer vet du men det är det som ska till alltså tar man långt så nu att jag ser att 1000 fiskar som vi hittar på det är en par som tycker sig där som är hoa i orsk det är inte det vanliga föringar som är det skulle bara ha hett vatten för det och det är inte det kan inte på det ska rigga allt men ta långt nu 20% av tiden som färdig ur hitapump fallen åter så man långt vi att komma och ett problem vi att man släcks trus. Här det dels det allmänna och dels aktörerna som banan må komma vid nökron seriösum till att lösa det och det är trubbelt. William Morgenstern. Det är men hickar efter en sälja kan sälja elmarknaden men annars vanliga du ska bäge ha ut på exportning du fast inte att ut på du fast inte näkan till att göra större oilöv och elviting vi sig på brukare reisen vi att lägga för att
det är ganska inte så nöjligt att förbruket hackar på nu. Men hvis vi vet att om några år är det sån ett mera förbruk, så kan man lägga atlaner om hur vi få fler vindmöller in eller vad annat är. Ta är det ganska här och nu marginalt mera tungolja som är brukt, men bara i några få år. Hvis man inte gör något, så händer det inte. Ja, okej, Hakon, ja, just väl. Hvis vi tar den tekniska parten och till det som finner etterløst til på rett at det skulle noe politisk avtrykk til eisene for å hjelpe til at man ikke fettler fra at det har jeg sagt. Men hvis vi tar andre ting og at det tekniske øyne og at nå er det giveskriften fra olje til vind, men til andre ting eisene som avverdt. Og bare nå arbeider vi til å se ved at åpne nettet på en sånn måte at små brukere vi ikke noen solcelleanleggene kunne framle inn av heimasett sjølven, og her vi, som man sier, vi er elprodusenter reisende, ja. Så at onker har nok det fætene av, og onker framlører har fortalt at vi er egentlig konservativ og egentlig statisk. Vi mener selv at vi er egentlig innovativ og egentlig dynamisk. Men hatt det så vi at smarre ender, hitapumper, smarre framlegslige ender som solceller, og små vindmøller, og hvis anker hører en vannturbine, kunne komme av nettet. Og her vi kan bruke en selv gjøre en part av sånne nusle, og gjøre mer enn han nøyter, så kan han kanskje ikke tjene penger på det. Ja, det slår vi med seg her, er det? Okej, vi får nog höra framlöna från ministern. Jag kan nu komma en akkurat in i hörna. Det er også et tegn på fremsynighed. Det er en fremsynighed, når I tager opgaven så seriøst og sætter et mål,
som måske kræver mere end bare at springe over, hvor gæret det er lavest. Men jeg tror ikke, at det ligger til jer som folk at tage den letteste løsning, medmindre det også er den bedste løsning. I er ikke bange for at tage fat, så jeg har stor tiltro til, at I, hvis jeg besøger jer igen i 2030, i den tid er jeg sikkert ikke dansk klima- og energiminister, så tror jeg, at I har nået de mål, I har sat jer for. Jeg er blevet annonceret til at tale om dansk og europæisk energipolitik, men jeg vil jo rigtig også meget gerne tale om Færøerne. Så nu for at være artig, vil jeg indlede med den danske politik og den danske historie om grøn omstilling, før jeg kommer tilbage til jeres situation. For det er ikke kun Færøerne, der står over for at skulle omstille energisystemet. Det gælder også resten af verden og også Danmark. For mig er det et hovedprincip, at grøn omstilling ikke bare er noget, der koster penge og er besværligt, men også er noget, som skaber nye muligheder. Derfor er jeg også stolt over det danske regeringsgrundlag fra november sidste år, som kobler behovet for vækst med behovet for grøn omstilling. Det er det hele taget et regeringsgrundlag, der summer af grøn optimisme. Det er nemlig den danske regerings mål, at Danmark i år 2050 skal være uafhængig af fossile brændsler, men som et skridt på vejen skal vi allerede i 2030 have mindst 50% af det samlede danske energibehov dækket af vedvarende energi. Vi har ikke lagt os fast på de konkrete virkemidler endnu. Det vil være en kombination af forskellige virkemidler. Et af virkemidlerne vil være vindkraft. Det gælder sikkert også her på Færøerne. Oprindeligt var startskuddet for den grønne omstilling i Danmark udviklingen af Tvindmøllen, som blev opstillet i 70'erne. Man kan vist kalde den første, det for den første moderne vindmølle, og den snurrer i øvrigt stadig. Så selvom motiverne var nogle andre dengang for den grønne omstilling, nemlig et forsøg på at bruge mindre olie på grund af oliekrisen, så har vedvarende energi haft en plads i det danske elsystem meget, meget længe. For der er ingen tvivl om, at vindkraft har haft en plads i elsystemet og i Danmark, og også vil have det fremadrettet. Vi har sat os et mål om, at Danmark skal være det første land i verden, hvor havvind kan klare sig på markedsvilkår. At vind er en del af fremtiden, er der således ikke sat spørgsmål ved. Men som alle andre fluktuerende energikilder, har vindkraft også nogle udfordringer. Vindmøller leverer som bekendt strøm, som vinden blæser, og det er en udfordring, når vi også gerne vil have lys i stikkontakten, når det er vindstille. Det omvendte kan naturligvis også ske, således at vinden leverer mere end nødvendigt. Lige præcis, det gælder jo alle fluktuerende energikilder. Det er det, der er hele udfordringen, og så selvfølgelig at sikre, at systemet ikke bliver for dyrt. For vi og I her på Færøerne er kun foregangslande, hvis vi demonstrerer, at omstillingen kan gennemføres til en pris, der er til at betale. Helt grundlæggende har vi i Danmark den fordel, at vi er koblet op på det nordiske elmarked og har flere udlandsforbindelser. Så selvom det danske elsystem ikke er særlig stort, er det bundet sammen med vores nabolande på kryds og tværs. Det er med til at skabe forsyningssikkerhed og er med til at sikre, at vi kan komme af med strømmen, når den bliver produceret. Omvendt kan vi så købe noget norsk vandkraft, tysk solkraft, eller hvor elen nu produceres, når vinden ikke blæser, eller der er skyer for solen. Faktisk betyder det, at vi er forbundet på kryds og tværs, at vores elpris kun er dansk i 10% af tiden. Resten af tiden er det vores nabolande, der er med til at sætte elprisen. For at illustrere, hvordan det nordiske elmarked og vores udlandsforbindelser fungerer for os, så tror jeg, hvis al strømproduktion i Danmark blev indstillet, så vil vi formentlig stadig have strøm i hele landet på grund af import
fra nabolandene og vores mange kabler. Den mulighed har I ikke her på Færøerne, når I nu skal til at udbygge med mere fluktuerende, vedvarende energi. I hvert fald ikke uden at bygge nogle meget, meget lange ledninger først, og det ligger vist ikke lige i kortene. Det forholder sig jo sådan, at i elsystemet skal forbrug og produktion altid være i balance for at opretholde en stabil drift af elnettet og dermed elforsyningen. Det er en meget større udfordring at holde stabilitet i et lille elsystem som i det færøske end i et stort elsystem. Det stiller større krav til fleksibilitet i små elsystemer, hvor både produktion og forbrug skal spille sammen for at sikre en stabil elforsyning. At der ikke er udenlandsforbindelser til og fra Færøerne, betyder, at I må finde andre løsninger, men heldigvis har I jo nogle muligheder, som vi ikke har i Danmark. I kan bruge den overskydende vindstrøm til at pumpe vand op i vandreservoirs, som senere kan bruges som vandkraft. I kan også opvarme vand til fjernvarme med strøm fra vindmøller og på den måde få en grøn varmeforsyning. I det hele taget er elektrificering af det færøske samfund et lige så vigtigt punkt, som det er i Danmark, måske endda vigtigere. Til gengæld kan jeg så trøste jer lidt med, at det er et godt tidspunkt at ville mere vedvarende energi ind i systemet på. Der er nemlig sket nogle ret store teknologiske skred de senere år. I Danmark har vi set det med havvindemølleparken Kriegers Flak, som skal opføres i Østersøen. 37,2 øre per kilowatt-time kommer den til at koste, og det er verdens billigste havvindmøllepark. Vi har også set et stort fald i priserne på solceller. Landvind har altid været den billigste form for vedvarende energi i Danmark, men nu puster solcellerne dem i nakken, og vores solcelleudbud fra december sidste år havde faktisk en lavere pris end landvind. Jeg tror også, at der kommer til at ske rigtig meget på batterifonden og med andre typer for lagringsteknologi. Jeg tror, at batterier vil kunne være til stor nytte i det system som jeres, og mulighederne bliver jo nok kun bedre og bedre frem mod 2030. I det hele taget skal vi ved overgang til 100% vedvarende energi i langt højere grad benytte sig af vind, sol og tidevand til at producere el. Det er klart, at den måde at producere el på er helt afhængig af vejr, årstider og tidspunktet på døgnet. Det er derfor vigtigt, at strømmen udnyttes mest effektivt i perioder med høj produktion for de fluktuerende energiressourcer. Det er vigtigt, fordi det skal sikres, at forbrugerne også får strøm ud af stikkontakten i perioder, hvor solen er gået om bag en sky, vinden har lagt sig, og det er lang tid siden, at det har regnet. Måden at sikre det på, er ved nogle af de ting, jeg allerede har nævnt, altså lagring ved at pumpe vand op i vandreservoirs, men også fra fleksibel forbrug i elsystemerne, både i Danmark og Færøerne, skal være smarte, og det skal vores forbrug af energien også være. Jeg ved, at I allerede tænker meget i smart energi, og jeg tror bestemt, at løsningerne som et fleksibelt elforbrug er vejen frem, både i Danmark, i EU og også her på Færøerne. Så jeg ved også, at I allerede er godt med på Færøerne, og allerede har udrullet fjernaflæste målere til forbrugerne, og implementeret smarte energiløsninger i elnettet, således at forskellige komponenter kan kommunikere sammen. Det giver fleksibilitet i forbrugerledet, som igen kan være med til at reducere efterspørgslen i perioder med begrænset produktion fra sol og vind. Det er rigtig godt gået. I det hele taget så er fleksibilitet i energisystemet helt essentielt i arbejdet med en effektiv integration af vedvarende energi.
Til sidst vil jeg gerne nævne, at I ikke er alene i den udfordring, som den grønne omstilling er. Det er en situation, som vi alle er i. Jeres grønne omstilling her på Færøerne besværliggøres dog yderligere af, at I er et isoleret system. Men I er heller ikke alene i at være et isoleret system. Det findes der mange af rundt om i verden, og det maltesiske formandskab for EU nærer derfor en sund interesse i at sikre omstillinger af øers elsystemer fra sort til grøn energi. Jeg tror i hele taget, at der er gode muligheder for erfaringsudvekslinger rundt om i Europa, om ikke andet vil I se at kunne bidrage med nyttig viden. Det er en flot, ambitiøs målsætning, I har sat jer for omstillingen af det færøske energisystem. Vi skal heller ikke glemme, hvorfor vi overhovedet taler om, at vi bliver nødt til at gennemføre en grøn omstilling. Vi gør det, fordi vi har et global klimaudfordring, og vi må gøre en indsats for at mindske udledningen af CO2. Så let kan det egentlig siges. Derfor er det også både godt og vigtigt, at Paris-aftalen er ved at sætte skub i hjulene. Men at føre ambitionerne som jeres ud i livet bliver formentlig ikke let. Det er det vist ingen steder. Men jeg er ikke et øjeblik i tvivl om, at I har mulighederne og redskaberne til at nå jeres mål. Samtidig er det vigtigt, at der er nogen, der tør vise vejen, og det er I med til. Jeg synes, I skal være stolte af jeres visioner for de smukke øer, og jeg mener, at I er et forbillede for andre øer, som skal prøve at blive lige så grønne som jer. Tak fordi I lyttede til mig, og tusind tak til Sambandspartiet for at have sat den her dagsorden på Færøerne. Det er jeg meget, meget som dansk klima- og energiminister for Venstre både stolt og glad for. Og jeg lovede jer i går, hvor jeg var til møde med statsministeren i Danmark for at diskutere en gasledning fra Rusland til Tyskland, og var årsagen til, at jeg ikke kunne komme i går. Jeg lovede ham at bringe jer de absolut bedste hilsner, og også fra hans side af en stor glæde over, og for at Sambandspartiet også bidrager til på Færøerne at sætte den her meget, meget vigtige dagsorden om grøn omstilling, vedvarende energi, reduktioner i udledningerne af CO2, og så ikke mindst også i forhold til et område som Færøerne, og gøre sig mindre afhængig af energiforsyninger udefra, og i større udstrækning selv kunne fremstille sin egen energi. Tak for ordet, og fortsat held og lykke med det arbejde. Ja, tusind tak, Lars Christian Lilleholt, energiminister. Vi vil nu gå i gang igen med at fortsætte med paneldebatten, og vi vil fortsætte på dansk, sådan at alle kan være med. Vi vil dog starte med, at hvis der er nogle spørgsmål til Lars Christian direkte i forbindelse med hans tale, så er velkommen til at starte med dem, men ellers så vil vi gå i gang med den politiske del af paneldebatten. Der er ikke et direkte spørgsmål til talen, så vi vil gå i gang med den politiske del. Vi har været i gang med noget diskussion om man kan kalde det for den tekniske del. Hvordan kommer man teknisk i gang med en grøn omstilling af det færøske energiforbrug? Og den anden halvdel af paneldebatten, den drejer sig om, hvilke politiske tiltag, hvilke politiske beslutninger skal der tages, for at vi kan komme længere, eller tage nogle kæmpe skridt fremad i forbindelse med en omstilling til grøn energi. Er der nogen, der har spørgsmål eller kommentarer til den del, både fra panelet eller fra tilhørerne?
ligger bag fjernvarme udbygningen i Danmark. Fordi jeg var nemlig i København, i Hellerup, og der så jeg udbygning af fjernvarmenettet. Og jeg fik testet, der var ikke en eneste dansker, der reagerede på, hvor meget det skulle koste. Det koster 1 milliard, og det ligger så bare fjernvarmenettet. Nu er det kommet til Færøerne også. Jeg vil gerne høre om den teknologi ligger bag fjernvarmeudbygningen. Ikke mindst i områder, hvor der er en relativt tæt bebyggelse, der kan det være en rigtig, rigtig god idé at producere fjernvarme. Og ikke mindst, når det kan lade sig gøre at producere fjernvarme i en kombination, hvor man både laver el og fjernvarme samtidig. Det har vi haft et stor succes med i Danmark. Og hver eneste gang, vi udbygger med fjernvarme i Danmark, så er det en forudsætning, at det skal kunne svare sig for forbrugerne at installere fjernvarme i stedet for det, der kunne være alternativet. Og det håber jeg da også, når man har planer om at udbygge med fjernvarme, hvis man har det på Færøerne, at man så sikrer sig, at der skal være en god, fornuftig økonomi i det. Dertil kommer jo også, at vi i større udstrækning også kigger på, hvad muligheder der er for at bruge el i fjernvarme. Og der kan man jo sige i forhold til, at et område som Færøerne, der kan det jo godt være oplagt at overveje det. Fordi det vil jo have muligheden for, at man så kan bruge elen, for eksempel i nogle elpatroner, i nogle varmepumper, og dermed kunne bruge den overskydende el. Når man er i et lukket elsystem som det færøske, og hvis man så får en stor produktion af vedvarende energi, for eksempel på vindmøller, så kan der godt være perioder, hvor det kunne være fornuftigt at kunne lagre den energi. Og der må man bare sige, at der er fjernvarmenettet faktisk en rigtig, rigtig god måde at lagre el på, og dermed kunne bruge elen, og dermed at holde han har sagt, vandet varmt. Det som jeg har til at sige til fjernvarme, så er det således både i Færøerne og i Danmark, og særligt her i Færøerne, at der er kun ganske få tætbebyggede områder. Og i Danmark har man udbygget de tæt bebyggede områder, så det er kun de utæt bebyggede områder tilbage. Så situationen er faktisk den samme i Danmark og Færøerne. Og der er problemer med fjernvarme, med varmespild, når de bliver transmitteret over stor afstand. Så i stedet for, hvis man skal bruge el til opvarmning, så var det måske mere nærliggende at sige nærvarme i stedet for fjernvarme. Således at man får elen transporteret ud der, hvor den skal bruges, og så omdannes til varme der. Fordi så er den på plads. Det vil sige, er der lækage i varmesystemet, så bliver huset opvarmet. I stedet for det andet, der opvarmer man, ligesom i Island, der opvarmer man vejen og parkeringspladsen og sådan noget, så man ikke har sne i sådan en kørsel og sådan noget. Det har vi ikke råd til. Ja, Jakob. Ja, jeg har et spørgsmål til politikerne, de færøske, Barder og Axel. Hvad har I tænkt at gøre for at få politisk stabilitet inden for energiområdet på Færøerne? Vi hørte Peter Jørgensen fra Danmark sige, at det var positivt og godt, at man havde et stabilt dansk politik vedrørende energiområdet. Jeg kan huske, at et af det første, som Axel skulle svare på, da han blev lagmand, det var vedrørende, at SEV var i gang med at give lov til marken at komme ind på nettet sammen med SEV. Og det var næsten samtlige politikere i Lagtinget, som sagde, at det var forfærdeligt. Det var en virkelig hård modstand mod det. Nu for ikke så længe tid siden, så var det Bjørn Samuelsen, som havde stillet et spørgsmål til sin minister, som er i hans parti. Og hun spurgte om vedrørende cirka det samme. Og det var næsten samtlige, som sagde, at det var forfærdeligt, ikke at det var flere på nettet. Det var lige Jon Leif Johannesson og Karl B. Højgaard,
som havde en anden... Jeg synes bare det, at inden for 1,5 år, så har Lagtinget totalt en anden, siger noget andet, end de gjorde for 1,5 år siden. Hvordan kan vi få stabilt politisk? Hvordan kan vi få det bedre? Jeg skal svare først. Det spørgsmål, som jeg svarede på ved Drønne Mag, det var før jeg blev lavmand, men det er for så vidt ligegyldigt. Jeg har ikke ændret mening. Nej, jeg tror faktisk, når det kommer til energipolitik, så er vi i den heldige situation på Færøerne. Når vi diskuterer fiskeripolitik, skattepolitik, eller for den sags skyld riksfællesskabet, så er uenigheden så stor, at det er svært at få et rimeligt og en sagligt diskussion. Men inden for energipolitik, så tror jeg næsten, at samtlige partier er enige om, hvilken retning vi skal, og hvilke mål vi skal have sat os, og hvordan vi skal nå de mål. Selvfølgelig skal det være nogle små uenigheder. Når det kommer til vedvarende energi, så er det for mit vedkommende og mit parti, har det stor betydning, at vi har SEV, men vi også har fri konkurrence på området, og vi har et udbud hele tiden. Og jeg vil gerne have private investorer og private virksomheder, når det kommer til vedvarende energi, men det må være fordi, at de er billigere end SEV. Det må være afgørende, fordi det som er afgørende, det er brugeren, altså de private husholdninger og virksomhederne, at de får så billig energi som muligt. Og hvis det er private virksomheder, der kan producere billigere energi end SEV, så er det meget velkommen. Men så skal det også være billigere eller lige billigere. Ja, men der er vi næsten enige. Ja, var det... Ja, men så er vi nok enige hele vejen. Men det som jeg tror, at den her konference, som for eksempel vi har her i dag, den kan være også med til at for os politikere også at tænke, hvordan når vi målet i 2030, fordi at vi er enige om målet, det er ikke det, som er problemet. Og der er jeg af den opfattning i hvert fald, at vi har løsningerne, det har vi hørt her i dag. Der er flere aktører, der har et bud på, hvordan det kan laves, men det kræver så en liberalisering, sådan at adgangen til nettet er på lige vilkår. Og så nævnte Axel Johansen, Lagmann, det her med prisen var alt afgørende. Jamen det er så spørgsmålet, er det prisen ind på nettet det er afgørende, eller er det prisen ud til kunden det er afgørende? Fordi at hvis du skaber en liberalisering, lige vilkår til adgang til nettet, og du får den nødvendige konkurrence, som skaber innovation, udvikling osv., så er det også en gevinst på lang sigt til kunderne. Så det er en blanding mellem en liberalisering og en lige adgang til nettet, som på sigt, efter min opfattelse, kommer til at afgørende for, om vi når i mål i 2030, som jeg har sat os for. Uden at vi blander mig i færøske politiske forhold, det skal man ikke gøre som dansk politiker. Så vil jeg bare sige, og det skal man være meget forsigtig med det, så vil jeg bare sige, hvis man skal foretage de investeringer, der er nødvendige i forhold til grøn omstilling, vedvarende energi og hele elsystemet, så er man nødt til, at nogle af de stabile, politisk bærende kræfter, de er enige om det på den lange bane. I Danmark, der har energipolitikken været båret af Venstre, Socialdemokratiet, det radikale Venstre, Konservative Folkeparti, som de bærende kræfter i 40 år. Og uanset om jeg er minister, eller Martin Lidegaard er energiminister, så kan det godt være, at der er lidt, måske lige med hastigheden, når vi kører 200 km eller 180 km i timen i forhold til at nå målsætningerne, men retningen er den samme. Og hvis nogen skal have tillid til også at investere i grøn omstilling, så kræver det, som jeg ser det, i hvert fald i forhold til danske forhold, så kræver det bred politisk enighed om retningen. Fordi ellers så står investorerne af, og så vil de ikke være med. Nu har jeg ikke dybtgående kendskab til det færøske energisystem, men jeg vil opfordre jer til at bevare kontrollen med nettet. Jeg ved ikke, hvordan det er. Men hvis man kan det, er det en rigtig god idé. Og så lade konkurrencen være på det, der flyder nede i nettet. At der kan der være en konkurrencesituation, men det er på en eller anden måde, enten via andelsejede selskaber, jeg er ikke helt klar over, hvilken form der er, men det at have kontrol med det,
det er helt afgørende, at man ikke løsner den kontrol, fordi så er der en risiko for monopoldannelser, og at nogen pludselig sætter prisen på energien, på elen. Det er bare en opfordring. Og jeg ved det, jeg har ikke sat mig 100% ind i det forhold. Der var ikke nogen, men mit spørgsmål, det er så til de udbud der, som både slagmanden siger, at det skal være billigere end elværket. Når du konkurrerer mod foretagende, som har en helt klar politik, der siger non-profit, hvordan skal du så kunne konkurrere? Der skal ingen gevinst være. Er der så en realistisk mulighed overhovedet? Selvfølgelig er det en mulighed, fordi det er ikke noget galt med en non-profit virksomhed. Hvis en privat drevet virksomhed ikke er mere effektiv end en non-profit virksomhed, hvad er så formålet? Altså, det må selvfølgelig være sådan, at man er mere effektiv end en ikke profit drevet virksomhed. Fordi det afgørende, det er os, som er brugere, skal få så billigt som muligt. Vi kan ikke sige, at vi skal have vi skal vælge en profit virksomhed frem for en non-profit virksomhed, fordi hvorfor, hvis det ikke er billigere? Men hvis det er en konkurrence, og det skal selvfølgelig også være rimelig, så kan det være, så er det i hvert fald mulighed for, at en privat drevet virksomhed kan vinde den konkurrence. Bare lige en bemærkning til det, for i dag har vi jo en non-profit foretagende, som hedder SEV, men de har faktisk et resultat, som er kæmpestort i forhold til andre foretagende på Færøerne. Så det er non-profit foretagende, men de har et overskud på, hvad var det, 120 millioner eller sådan noget. Så, ja. Ja. Jeg vil først bemærke til det samme omkring, at det skal være billigere. Og i vores præsentation i dag var der i hvert fald nogle af de ting, der blev sagt. Det er, at vi sidder med den opfatning, at det politiske system faktisk ikke har forstået, hvordan energisystemet, energimarkedet på Færøerne skal være. Og det viser noget den sidste diskussion her. At man siger, at det skal være billigere, det er den eneste måde at komme ind. Man har ikke en verdens chance at konkurrere mod et monopol. Og derfor skal jeg heller tilslutte mig til de holdninger, som Lars Christian kom med, at staten, eller det vil sige landstyret og kommunen, de må finde ud af at eje nettet og drive nettet og stå ansvar for energisystemet. Et model kunne være, at kommunerne så ejer kraftværkerne og kunne tjene nogle penge på det, og så kom der nye aktører ind og producerede på konkurrencemæssige vilkår, men det er ikke forbudt at tjene penge, og man skal tjene penge, hvis man skal overhovedet kunne forsvare de investeringer, både for sine ejere og de investeringer og til de reinvesteringer, så er du nødt til at tjene penge. Og hvis du ikke har mulighed for at tjene penge i produktionsapparaterne, så er du nødt til at tjene det ud, når du sælger. Og det er det, som også vi ført frem i vores præstation, at vi er nødt til at åbne op for nettet og markedet, således at man eventuelt kan producere sin egen energi og sælge den til sine egne kunder med, og så få business casen til at hænge sammen på den led. Hvis du skal producere billigere end monopolet, og købe det dyrt af monopolet igen, så er det ikke muligt for, at kunden kan få noget som helst billigt. Det kan kun blive dyrere. Og det er den tankegang, som I politikere må se, at ved at åbne lidt op for det, så kan vi få en innovativ produktion, og så kan vi få nogle businessmodeller op, således at i sidste ende at kunden får et produkt, der kan bruges til en rimelig pris. En kort bemærkning, jeg følger op på det, som Borger sagde. Der er jo forskel på at konkurrere på prisen, du sælger ind, og den, du sælger ud. For det er der, hvor SEVs 120 millioner ligger. Vi kan sagtens konkurrere på udsalgsprisen. Men hvis vi skal konkurrere med SEV om
og byde ind på en produktionspris, som er utrolig lav på de nye vindmølleparker. Samtidig med, at udsalgsprisen på elektricitet ligger her. Jeg siger ikke, den er for høj. Jeg ved godt, den er ret billig på Færøerne i forhold til mange andre steder. Så kan vi ikke. Men hvis man giver de private lige rettigheder til at bruge nettet til en netomkostning, producere, betale en rimelig netomkostning, og så konkurrere, så er der overhovedet ikke noget problem. Og jo hurtigere I gør det, jo hurtigere kommer I til Vision 2030. Og jeg vil understrege igen, det er ikke SEO-bashing, for jeg ved, at prisen på Færøerne på elektricitet er ret god, og jeg har stor respekt for det selskab, og jeg er helt enig med ministeren i, at SEO skal bibeholde rettigheden over nettet og sætte strenge krav til os andre. Ja, du kommer i køen. Det er først Hakon, og så William, og så Tormand. Ja, bare en lille opklaring omkring non-profit. Det er rigtigt, at vi tjener mange penge i øjeblikket. Det skal vi også. Der er kæmpe investeringer foran os, og alle de penge, der bliver tjent, dem ejer elbrugerne, og de går til investeringer i fremtiden. Så der er ingen tvivl om det. Så non-profit, det er i hvert fald lige med, at der ikke udbetales dividend i systemet. Og alle pengene bliver brugt i elsystemet, så det er godt, og det er nødvendigt, fordi der er store investeringer foran. Så bliver der snakket meget om at ændre på, og det er især i produktionen, og det er spørgsmål at ændre på strukturen. Og jeg spørger bare, hvorfor? Det har jeg ikke rigtig fået svar på endnu. Nogen siger jo for konkurrence, og jeg har sagt, konkurrence det er et middel, det er ikke et mål. Hvad skal konkurrence medføre? Hvis den giver effektivitet i form af billigere priser, så ja, så kan jeg godt forstå det. Og til det vil jeg så sige, hvordan skal man ændre, og hvad får slutkunden ud af det? Og jeg har ikke set nogen dokumentation på endnu, at det bliver billigere for slutkunden. Og det er kun en til at betale hele gildet, og det er slutkunderne. Så jeg savner, hvad man har tænkt sig på det her område at lave, nogle forklaringer på det, og nogle udredninger for, hvad man så får ud af det. Men jeg kan i hvert fald forudse, at en sådan lille liberalisering, den vil medføre kæmpe udgifter i form af administration. Og det er vel også grunden til, at EU har sat den grænse på, der hedder 500 gigawatt-timer om året i et elsystem i 2000, og hvornår var det, Terje? 1996 var det skæringstidspunkt, hvor EU siger, at på det tidspunkt, hvis du er under 500 gigawatt-timer elsystem, så giver det ikke rigtig mening at dele det op, og at dele produktion op i net og produktion, og at det giver bedre mening. Og selvom jeg er liberal af tankegang rent privat, så er der nogle gange, at jeg synes, at jeg må bøje mig selv. Jeg har et dilemma, og det er, at jeg må bøje mig for, at monopol er bedre. Men der er så et, der er værre. Der er så et, der er værre end et offentligt monopol, og det er så et privat monopol. Så det er ikke helt det aller værste. Lige en kort kommentar til det der med dokumentationen. I min præsentation, da vi startede indlæg, der nævnte jeg den dokumentation for, at liberalisering af markedet på små markeder gav billigere priser, øget effektivitet og bedre forsyningssikkerhed. Så det var bare lige for at svare på det, at du ikke så nogen dokument. Jeg kan godt sende den dokument til dig. William, værsgo. Som en, der har boet og arbejdet i energimarkedet i Danmark i mange år, vil jeg sige, at stabiliteten i den politiske proces der har, det har været lige slemt på nogle områder, uanset regeringen. Man har ventet meget længe efter den skatteafgiftanalyse. Og som en, der har prøvet at sælge varme ved hjælp af finansiering med varmepumper, vil jeg sige, det er meget svært at sælge noget på et marked, som man forventer bliver billigere næste år. Det er det samme her. Hvis man ikke ved, hvordan vilkårene vil være, vi kan kun have åbnet op for investeringer, også private investeringer, både på forbrugersiden, hvis man sælger fjernvarme, eller løsninger der, eller på forsyningssiden, hvis man ved, hvordan vilkårene er, og at de vilkår er robuste, så man ved, hvad sker der, når der pludselig kommer et eller andet investeringsstop, overophedning af økonomien, som gør, at man pludselig politisk får andre tanker. Hvad sker der så? Men der sker intet, før man er sikker på, hvordan reglerne bliver fremover. Ja, Johan? Ja, jeg må igen gå lidt af non-profit.
Fordi når vi nu kigger på de her gamle kraftværker, som har kørt i Vestmanland nu i 60 år, 55-60 år, og hvor der er en produktionspris på nok omkring de 10 øre, og en udsalgspris på 1,47 eller deromkring. Det er profit. Du har samme pris, så vidt jeg ved, til de gamle kraftværker, som er fuldstændig afskrevet 2 gange. Det er det, som jeg vil sige til, så igen til vores lavmand. Det er profit. Ja, Lars Bjørn, og så... Jeg tror ikke, vi er så uenige. Altså, selvfølgelig er det afgørende, at det må så den billigste af danske vinder konkurrencen. Men det er nok det, som du er inde på, det er, at den konkurrence, som er nu, ikke er rimelig. Og det vil vi selvfølgelig også se på i det arbejde, vi laver i landsstyret nu, at konkurrencen skal selvfølgelig være rimelig. Men det må være den, der er billigste vinder konkurrence. Ja. Det var faktisk lige det, jeg ville høre. Det var lige Tormand inden Bjørn. Du får ordet lige om lidt. Tormand, du sprang dig over lige før. Ja, vi sammenligner os tit med Danmark og danske priser, og nu jeg sidder ved siden af energiministeren, så ved han sikkert meget bedre end mig, at der er store afgifter på el i Danmark. Der er PSO-afgift på 1 krone eller sådan noget. 1 krones penge, og elprisen, udsalgsprisen til kunden er den samme, som vi har den her i Færøerne. Så det betyder, at elselskaberne her, de tjener eller elselskabet, må man sige, monopolet, de tjener 1 krone mere per kilowatt-time, end hvad man tjener i Danmark. I Danmark, der tjener man måske 10 øre eller 7 øre eller sådan noget. Altså her tjener man så i hvert fald 1 krone og 7 øre. Ja, så der kommentarer herfra. Ja, tak. Nu var det Jakob Sune, den forhåndværende bestyrelsesformand for CF, som nævnte dette med, hvordan får man politikerne til at mene det samme i dag som i morgen, eller som de mente i går. Nu vil jeg sige, at det er jo måske forskelligt, hvad det er, man hører, når man hører de her debatter i Lagtinget. Min holdning er nøjagtigt den samme i dag, som den var for mange år siden. Nemlig, at vi skal skille CF i en produktionspart og en netpart, hvis og så fremt, at det giver bedre adgang til private, til andre, der kan producere strømmen billigere og bedre og hurtigere. Altså sådan, at vi hurtigere når det grønne mål, vi har sat os. Det er helt klart. Hvis det er den rigtige vej at gå for hurtigere at nå det mål, som i dag er meget svært at nå, så skal vi gøre det. Vi skal ikke gøre det, fordi at vi synes, at de private skal have en fordel, eller fordi vi er glade for de private. Det er ikke derfor, vi skal gøre det. Vi skal gøre det, fordi det tjener den færøske borger, at der bliver produceret mere grøn energi hurtigere og til en konkurrencedygtig pris. Hvis det ikke er tilfældet, så giver det ingen mening. Jeg siger ikke nødvendigvis, man skal elske CF. Jeg siger bare, at man skal i hvert fald lukke op for, at det er muligt for private nemmere at komme ind. Og det er det, vi prøver at udtrykke. Og når der var en politisk reaktion på, at CF havde lavet en alliance med et privat selskab, så tror jeg, det handlede meget mere om, at netop når man har en monopol på markedet, et stort monopol, så må man ligestille alle. Altså hvis man lukker op for private, så må man gøre det på en måde, at alle kan komme til. Og jeg tror, det var det, den politiske debat handlede meget om. Og nogle gange, fordi medierne ikke går særlig dybt med de her diskussioner, så er det, der kommer ud, måske meget fragmenteret. Så jeg mener, at hvis man skal nå politisk stabilitet, så skal vi lave store aftaler mellem Sambandspartiet og os og andre partier. Og så skal man lave en aftale om, at det her er den vej, vi går, og vi bruger de her redskaber, fordi vi ved, hvad målet er. Det er vi jo enige om. Men vi er slet ikke kommet dertil, hvor vi har sagt, at det her er måden, vi gør det på. Og det er en proces, vi er i øjeblikket lige nu. Ja, nu er der mange kommentarer, men vi skal til at runde af. Så jeg synes, vi tager nogle 2 eller 3 stykker, og så tager vi en sidste runde hen over bordet, og så runder vi af. Der var Jakob Sune, og så var der vist 1 eller 2. Ja, de 2. Fint. Jakob Sune? Først en lille kommentar til Bjørst. Det var et udbud, som var
alle havde mulighed at være med i, da vi tilbød magten at være sammen med os. Så det var helt klart, at alle havde mulighed at være med. Men det som jeg tænker på nu så jeg finder noget om en business case. Jeg så på Røgts slides, at han sagde 95 øre plus net på 30 øre. Og så var det noget med systemydelser på 20 øre. Det giver 1,45 kr. Den billigste pris, den hedder 1,10 kr. Så hvis vi tager 1,10 kr. fra 1,45, så er vi på minus 35 øre, som vi på Færøerne kalder marsander og skal betale, eller husmor for Vesterbro skal betale. Så hvis business casen i et privat skal være på den måde, så bliver det ikke den rigtige, som kommer til at betale. Så jeg synes, vi skal være meget betænkelige på at skifte monopolet ud. Ja, så er det Lars Christian. Jamen altså, bare tak for de bemærkninger, jeg hører. Og så vil jeg sige, at i Danmark, der er vi meget optaget af, at der er en total adskillelse, også af økonomierne, mellem transmissionen og så det, der løber i rørene. Altså, at der er en fuldstændig adskilt økonomi, og vi er netop nu i gang med lovgivning for at sikre, at der ikke sker en sammenblanding af økonomierne, men man præcis kan se, hvad det koster at transmittere elen, og at der må ikke komme penge fra kan man sige, fra køb af el over i transmissionssystemet, men det skal være, og vi er endda gået så vidt, så vi kræver fuldstændig selskabsmæssig adskillelse, og de må ikke engang køre i de samme biler, eller gå i det samme tøj, de medarbejdere, der er ansat i de to forskellige selskaber, netop for at sikre, at der er en total adskillelse. Det er et meget, meget bærende princip, som der også er meget, meget bred enighed om i det danske Folketing. Og så vil jeg sige, at så er det jo også helt afgørende for et erhvervsliv, at der er konkurrencedygtige elpriser. Det er også vigtigt på Færøerne. Altså skal man, I er jo også i en konkurrencemæssig situation, fiskeriindustrien og så videre, er jo dybt afhængige af, at elpriserne er konkurrencedygtige. Og derfor synes jeg jo, det må jo handle om at sikre sig et system, som sikrer, at elpriserne er konkurrencedygtige, og de er på det laveste mulige niveau. Det er afgørende i forhold til at kunne skabe arbejdspladser, fastholde arbejdspladser, udvikle industri og så videre. Og så er det selvfølgelig også vigtigt at sikre sig, at den el, der løber ned i ledningerne, den også er grøn. Og der må der jo stilles nogle politiske krav fra politikerne om at sikre sig, at elselskaber og dem, der leverer elen, at de kan også gøre det på en bæredygtig måde. Og så også have fokus på, at den grønne el, der kommer, at den også er til at betale for både de private husstande og virksomhederne. Det er også et fokus, vi har i Danmark. Og der er vi jo heldigvis kommet dertil nu, at grøn energi er konkurrencedygtig med fossil energi. Det er med de seneste udbud, der har været på vind i Danmark, der er prisen lavere, end hvis de skulle opføre tilsvarende kul- eller oliekraftværker. Så det skal vi jo også, det synes jeg også er vigtigt, at I tænker på i jeres energiforsyninger. Vi er kommet til et tidspunkt nu, hvor det faktisk kan lade sig gøre at lave grøn omstilling, uden det er dyrere end fossil energi. Og det handler om at tænke sig om, og så tror jeg også, det er vigtigt, og det synes jeg, jeg skal jo ikke blande sig, men det der med, at der er stabile politiske rammer om det, det kan godt være, at der er nogle hjørner, noget man kan være uenige om, og nogle afgiftsanalyser og nogle småting. Men generelt, at man ved, hvad det er for en retning, man vil, at man ikke bare ændrer fra valgperiode til valgperiode. Fordi gør man det, så er der ingen, der har lyst til at investere, så kommer de private investeringer ikke, og så bliver der skabt en usikkerhed om, hvad det er for en retning, der er gældende. Så var der en sidste markering. Var det Håkon? Ja, nej, det var lidt inspireret af Bjørn Samuelsen, og jeg forstår godt det, der blev sagt. Og hvis jeg havde ubegrænset med midler, altså hvis man tænkte sig, at man er ubegrænset med midler, så kunne man jonglere med alle boltene samtidig. Nu må man vælge lidt, hvad man jonglerer med, og jeg synes, at det spor, der kører langsomst, det skal op i fart, så man bør lægge sine ressourcer ind der, hvor der sker mindst. Og det er på forbrugersiden. Der sker meget på produktionssiden. Vi kommer ikke uden om, at der er en regulator på området, som styrer det her med hård hånd. Og det hedder Oskar, sidder på omkørselstoveren. Og om du siger det ene eller det andet, et liberalt system eller et monopolsystem, alt går igennem, at det skal kvalitetssikres også der. Så det bliver med den hastighed, som det system siger, og ikke sådan, at der er et marked, hvor man bare byder ind. Altså, Telje viste en fin graf, hvor du
øger med 20 megawatt hver andet år. Du får ikke øget elandelen, den grønne andel af den årsag. Men skal vi nå det der 2030 mål 100% på land, så skal det spor, der kører mest langsomt, det skal op i fart. Og der skal meget energi ind med at få gode business caser på elbiler og på opvarmning. Der er den største mangel på indsats. Ja, okay. Du får den sidste konto, du får lov til at afslutte. Det vil vi gøre bagefter, det er, vi tager den aller sidste runde. Vi får cirka et halvt minut hver. Vi starter fra den ende af, og vi fokuserer på det der med markedsføring, nej ikke markedsføring, men markedsgøring, altså det at gøre elnettet, om det skal være muligt for andre at komme ind på nettet. Altså skal det beholde monopol, eller skal vi afskaffe monopol og liberalisere markedet? Det der bliver hovedspørgsmål. I får 30 sekunder hver, og så slutter vi over i den her ende, som egentlig er de jo lokale beslutningstagere, dem der har mest betydning. Det skal først høre bemærkningerne hen ad vejen. Værsgo, Carl Leo. Tak for det. Her på Færøerne snakker vi meget ofte om ejerstruktur. Hvem det skal eje, hvem det skal være medejer af forsyningen af el her på Færøerne. Og jeg har fulgt dansk politik lidt, og I er været meget enige, som du siger, de sidste 30 og 40 år. Men så kom det et salg ud af DONG, hvor der kom nogle amerikanske investorer ind og købte en del af DONG, og der var I knapt så enige. Hvordan ser man om ejerforholdene? Er det godt, at investorer kommer ind, eller vil man have det, at det er det offentlige som ejer? Ja, du skal få lov til at svare. Tusind tak for spørgsmålet. Det er sådan, der hvor vi vil have det offentlige, det er det offentlige, eller i hvert fald i offentlig kontrol, der skal være nettene. Det er det afgørende, og det er også det, der var, da vi solgte det ud af DONG, der solgte vi ud af produktionsaktiviteterne, men vi beholdt netdelen. For eksempel så overgik den del af DONGs gasnet, som DONG havde kontrollen over, det er nu overgået til et statsligt selskab, og det er vi så ved at kigge på, hvordan vi håndterer det fremadrettet. Det afgørende for os, det er, at der er en klar adskillelse af interesser, at produktion, det er privat, og det skal ikke være i et offentligt kontrol, og systemet skal være, enten skal det være båret af, vi har jo en tradition i Danmark for andelsejede energiselskaber, hvor der er en massiv offentlig kontrol med den måde, de agerer på, eller som vi har det store statslige selskab Energinet.dk, som har ansvaret for alle de store hovedledninger. Og det er det princip, vi træffede tilbage i 2003, 4, 5 stykker, hvor vi træffede den her beslutning om, at det var den måde, vi ønskede fremadrettet at indrette det danske energisystem på. Det sikrer jo den bedst mulige konkurrencesituation, og så skal der være fuldstændig gennemsigtighed med de priser, der er, for at transmissere, at man ikke må tage overpriser og en meget, meget skarp regulering med, at man sikrer sig, at den pris den er rigtig. Men omvendt skal der selvfølgelig også i den pris være indregnet ressourcer til at kunne udbygge kapaciteten, sikre sig, at elnet og så videre lever op til de krav, der er fremadrettet, at man kan transmissere. Og der vil Færøerne jo også få en udfordring, hvis man kommer op på 100% vedvarende energi i 2030, og så sikre sig, at elnet, som også er moderne og veludviklet og i stand til at klare at kunne transformere, flytte større mængder af el baseret på grøn energi. Ja, så starter vi den sidste runde. Og det spørgsmål går på, det er om man skal liberalisere markedet. Det vil så delt op i produktion, net og distribution eller salg. Sådan at man har de 3 enheder adskilte. Værsgo, William. Du får et halvt minut, og så kører det ellers den her vej. Der er et naturligt monopol i det her. Det er transmission og distribution. Spørgsmålet er om finansiering, investeringer i kapacitet, produktionskapacitet. Der har man i dag en situation, der har man i dag kopieret den danske elforsyningslovs regler for offshore vindmølleparker over 25 megawatt. Det betyder, at hvor man ved, hvad ejerforholdene er, det er staten. Sådan er det ikke her.
Man har få lokaliteter, hvor man kan gøre noget. Det vil sige, hvis man, og samtidig har man en kobling, der hedder, at CF har pligt til at købe. Det skal laves om. Klumperne bliver nødt til at blive færre, men man bliver nødt til på forhånd at vide, hvor kan man placere nogle ting. Så kan man godt liberalisere, så man ved, hvor tingene er henne. På forbrugssiden kan man også godt gøre det. Det giver ikke, der er ingen grund til, det kan man sagtens. Og det kan godt give god mening. Håkon? Ja. Jeg synes, der er enighed omkring, at transmissionen nettet skal være i et selskab for sig, eller i en enhed for sig, og det er det også i dag. Der foreligger regnskab, netregnskab for den enhed. Faktisk, og så har vi snakket om, skal der flere aktører ind på produktionen? Jeg ved ikke, om jeg har tænkt over det, men der er faktisk 4 aktører i produktionen i dag. Og de 4, de hedder, vores kammerat her Røgt, det er en af dem. Der er et Parstrafælder Vindfælder i Husær. Det er et selskab for sig, som producerer ind. Der er et Parstrafælder i Næsær, Vindfælder i Næsær. Det producerer ind. Og så er der SEO, som tager sig af resten. SEO-produktion. Og der foreligger et regnskab også for SEO-produktion. Så der er 4 aktører, der producerer ind i dag. Det har man kunnet gennemføre med den lovgivning, der er. Elforsyningsloven, der har været 2 udbud omkring vind. Og Røgt kom ind før, at elforsyningsloven blev lavet, baseret på en aftale, man lavede med SCV. Så der er i dag 4 aktører inde på net, som producerer ind. Ja, helt klart, at det er enig i, at der skal være et naturligt monopol på netdelen, og man skal ikke splitte ad bare for at splitte ad. Det skal være fornuftigt, og det skal være gennemtænkt, men det skal i hvert fald være således, at det er åbent, så der er muligheder. Og hvis man ønsker noget mere på forbrugssiden, så er man nødt til at komme med en ny prisanordning på udsalg af el, således at man ikke er tvunget til, at prisen er til et installation, et matrikel. Du er nødt til at kunne købe el i en grå eller på andre måder, end hvad der er tilladt i dag. Så kommer der ændringer på forbrugssiden. Ja, jeg har den samme holdning til, som Bjørst også nævnte, at vi skal have et netselskab, som er fuldstændig adskilt, også økonomisk, og ejerskabet må sådan set godt fortsætte, men det må være fuldstændig ledelsesadskilt. Og det vil helt sikkert gavne kunden, borgeren i sidste ende, sådan at det her netselskab, det køber el ind til den realistiske pris. At det ikke køber el ind til 10 øre og sælger det ud igen for 1,47 kr. for det ene kraftværk, og så køber til en helt anden pris for et andet selskab, som giver underskud for at finansiere fra de 10 øre. Så ingen tvivl om, at til borgeren, til priserne, så vil det helt sikkert gavne, at man får et netselskab. Tak. Netselskabet har en aldeles vigtig opgave, og det er centralt, at det er et selskab for sig selv. Og derudover så skal der oprettes et marked, så man kan købe og sælge energi. Så skal der nok ske noget på brugersiden. Det er jeg ikke i tvivl om. Jamen, det er sådan set meget enig i. Så vil jeg også godt lige tilføje, at hvis man vil nå målsætninger om 100% vedvarende elstrøm eller energi fra VE eller vedvarende energi i 2030, så er det ikke nok, man bare adskiller netten og så videre. Så kræver det også, at man træffer nogle politiske beslutninger om, hvad man gerne vil. For det kommer ikke af sig selv. Altså, det er ikke sådan, at markedet alene, hvis ikke man påvirker, gør nogle ting, træffer nogle politiske beslutninger om, at det er det, man vil, og gør det, og det tror jeg, man skal begynde at overveje, fordi det at have fokus på det, og så synes jeg også, det er vigtigt at skabe nogle relativt stabile politiske rammevilkår, som man ved, fordi det er ret store investeringer, man skal ud i. Nu kan man ikke bare sådan eskalere fra det ene land til det andet, men i Danmark, det er jo et 2 milliardbeløb, vi investerer alene frem mod 2020 i Danmark. Hvis man ser på, hvad aktørerne investerer i udbygning af net, i omstilling til grøn energi osv. Og hvis de gik hver dag og tænkte på, om de nu kunne være sikre på at få deres afregning måneden efter, eller ændre forholdene, så nu ved næste folketingsvalg, så tror jeg ikke, de har lyst til at investere i Danmark i hvert fald, ikke?
Ja, energiministeren kommer i sit arbejde også ser på fordele og ulemper ved at splitte produktionsdelen og netdelen i to dele. For mitt vedkommende er det ikke afgørende om det er magt, sæv eller røgt til at producere grøn energi. Det som er afgørende, det er at husholdningerne får den billigste produktion af energi, og at også erhvervsvirksomheden får den billigste løsninger, fordi det er det som er afgørende også for vores produktivitet i erhvervslivet. Det er at få så billige løsninger som muligt. Hvem det er, det producerer det er ikke afgørende. Ja, vi har investorerne, de har løsningerne, men det kræver adgang til nettet, og det synes jeg kan kun laves med en slags liberalisering af hvordan du får den her lige adgang til nettet. Hvis vi nu konkurrencen på flytrafikken til og fra Færøerne er jo lige kommet igen, og det glæder sig over, fordi, eller som kunder i hvert fald, fordi priserne er faldet. Nu har vi så problemer i dag med at få ministeren ned i Færøerne, fordi de ikke har det samme udstyr som de andre selskaber på markedet. Det vil sige, at konkurrencen er ikke nu om omkostningen, hvis de lander på Færøerne eller ikke lander, men det er jo noget med teknisk udvikling. Og for at sikre den tekniske udvikling, også på elområdet, så er det vigtigt at have konkurrence. Det skaber innovation, det skaber udvikling, og det skaber på sigt en bedre effektivitet. Ja, og det var det sidste ord fra panelet. Vi vil afslutte konferencen. Det vi har hørt i dag, det har været en del diskussioner om, hvad er det for en udfordring, vi egentlig har sat os med at blive grønne i 2030. Hvordan vil det påvirke nettet? Hvordan vil det påvirke hele energisektoren? Især elsektoren, men faktisk hele energisektoren. Og så har vi rejst spørgsmålet om, er der nogle løsninger på problemerne? Er der nogle løsninger for de udfordringer? Der har vi så hørt nogle løsninger med pump storage og med et, hvad skal man kalde det, et distribueret fjernvarmesystem. Fjernvarmesystem i enkelt løsninger, som begge så giver nogle lagerkapaciteter ind i systemet og giver nogle forbrugsmuligheder, kan starte forbrug op, når man har ekstra produktion. Det vi til slut har diskuteret meget om, det er, hvad er det for nogle politiske løsninger, hvad er det for nogle politiske mål eller slagsmål, man er nødt til at tage for at komme videre i den her sag. Og der er der så ikke fuld enighed stadigvæk, men man kan godt høre, at der er i hvert fald en enighed om, at den her debat, den er vigtig, og vi har brug for at tage den her debat færdig og blive enige og få egentlig et bredt forlig, som gør, at man kan komme videre i den her sag på Færøerne. Jeg siger mange tak til alle dem, der har været med til at holde forelæsningerne. Vi har en lille gave til jer, så ikke går alt for hurtigt afsted. Og tak til alle jer, der kom for at lytte og deltage i debatten. Så, og måske allermest en stor tak til Reidar, der har dag og nat nærmest været i gang med at planlægge den her konference og få det hele til at fungere. Så tak alle sammen, og lad os håbe, at vi får det her spørgsmål debatteret ordentligt igen i den kommende tid. Tak.